Vi er tilbage igen med et fysisk podcast i den her uge. Thank God for det. For jeg kan høre, hvad du siger. Ja, og ja, også det. Og jeg, efter jeg har hørt podcasten tilbage i sidste uge, var der, var nogle gange, hvor jeg virkelig sådan lidt... Altså, jeg kunne bare se på mig selv, at jeg opgav det, jeg skulle til at sige, fordi du bare snakkede videre. Du må få en bedre mikrofon, Grouch. Der er ikke noget med det, at gøre. Nej, jeg tror, det er noget med de, Discord-settings eller sådan noget. For jeg kunne legit bare sådan... Ikke hørt noget. Det er trist. Ja. Men i hvert fald... Men vi har ikke fået mange klager alligevel. Nej. Det er fordi folk bare sådan... Jo, der er podcast, vi respekter det hoste. Folk er bare glade. Ja, ja, lige præcis. Det, er det. 100%. 100%. Så respekt jer ja, derude. The mm. real MVPs. Respect mm. Respekt til Kraus for at komme op i det Eller ja, kom her forbi i dag. Selv, man. Og øh, jeg synes også, jeg skal have respekt for... Og rent faktisk lave... Jeg har fået mange beskeder. Jeg har fået rigtig mange beskeder. Folk, der var trigger og tortsalget i... Ja, du har en del. Ja. Jeg tror, øhm. det er meget heldigt, vi lavede... Virtuelt sidste uge. Ja, men ikke så det, det tretal jeg har lavet. Tretal sidste uge. Det var ikke meget bedre. Det er det så som nogensinde set. Ja, det kan vi godt. Det, det, kan jeg godt give dig. Så firetallet jeg, jeg lægger mig lidt ud den her gang, og det er altså det. Det, det, er, det er, noget, der kan noget, det der firetallet. Jeg er fan. Jeg er fæn, ja. jeg er fan. min plan det var faktisk at gå ind og se, om der var nogle kommentarer på det der med sådan podcastet sidste uge med virtuelt, men... Det virker altså sådan en uh, negativ kommentar, det virker ikke rigtigt til, at der har været så meget sådan... Jeg har ikke set den eneste sådan... Nej, ja, ja. altså, nej præcis. Så, uh, så jeg, uh, og ja, 13.000 på et virtuelt. Ja. Det kan noget. Det, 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 synes jeg også er ret vildt. Noget jeg så Mozart de andre uger har tjekket op på. Ja. Fordi jeg har aldrig rigtig holdt øje. Den her gang der holdt jeg øje. er i vinter dag tjekket. Gjorde vi det? Gjorde vi det? Vi gjorde det ikke. Vi er ikke i top 50. Vi er 51. Ej, det er sygt. Okay. Det, var, det var vi i hvert fald i går. Og vi har været 52 og 51. Vi ligger lige der. Jeg vil sige, alle jer der sidder og med her. Hvis I, bar, hvis I er nogle real MVP's. Så går I lige ind på Spotify, og bare lige sætter den til at køre, og I kan bare slukke lyden. Ja, I kan også høre. Jeg tror faktisk bare, at det er et minut, man skal høre. Så bliver man registreret som en afspilning. Præcis. Så bare lige, altså, enten bare høre det, eller bare slukke lyden, eller hvad end I lige tænker. Bare lige gør det. Lige et minut, måske to minutter, eller hvor lang tid I lige føler, så er I nogle kæmpe legender. Det er I forvejen. Okay? Det er I. Ja, det er 100%. I. Det, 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 skal lige slå fast. Men ja, uh, yeah. we back. We back. Det føles godt. Det, det gør det. Det, det, det. det, er meget bedre. Og i sidste jeg synes, vi forlod podcastet med sådan en god vibe, en god stemning, fordi du bare havde taget sådan en kæmpe W over hende der bit, bixen der. Oh, yeah. Og kommentarfeltet var bare heller gæst Ja, det var det fedeste. Folk også bare var sådan, jeg ved også bare i dag, mens vi er op til at komme og klippet jo op, jeg glæder mig også bare til at se kommentarerne er det, det er klippet? Clip? Nej, der kommer jo så sjovt og gætter os tirsdag. Det er rigtigt, ja. Ja, ja jeg, jeg, sagde, ja, det var fordi jeg sad og streamede, right? Så jeg fortalte om for det der klip der. Ja. Og sagde bare, Will, jeg vil gerne for, sige, I skal gå ind og se klippet, men jeg kender Krause, og det er nok det sidste klip, han uploader. For du venter altid med det bedste klip til sidst. Ja, ofte, men det er også fordi, at mange af de der klips, det er, sådan, altså, det er jo et, der er lidt altid det har sigt, jeg ikke der, der er har, ja, band. præcis. Altså, det, ja, jeg forstår det godt. Ja, præcis. Hvad så, er det sidste klip, så? Det er upopulære fodboldholdninger. Ja, okay. Ja. Så det er nok okay, der kommer op. Så, like ja. Men really? Ja. Hvem er den der med, hvor Van Dijk stod som overhovedet? Hvad var det så for et klip? Det var jo upopulære fodboldholdninger. Sidste. Nå, så vi har lavet to? Ja, vi lavede jo en, hvor vi, du var den der, du fandt den der artikel, ja. og så har vi reageret på sernes. Ah, ja. ja. det er rigtigt. Ja, det er godt, du kan huske det, Jackie. Ja, vi får, vi får malket alt for meget. Her. Ja, det gør vi, det kommer vi også til at gøre i, vi kommer til at malke en gammel idé. ligesom Sidemen, basically. Ja, men ja. det her, det er ikke Sidemen tender som rent faktisk bliver bedre og bedre og bedre. Vi gør det værre og værre og værre. Ja, det kan vi Men godt sige. se med og lytte med alligevel. Mm. Vi er nummer, eller er episode nummer 44, mm. snart halvvejs mod 100. Hey, big up. Der skal ske noget stort på 100, følger. Ja, det skal der. Jeg ved ikke hvad det må det kan være. være det der, vil vi rammer Grønland. Jeg, jeg, skulle lige så sige, det der, vi, det der det er podcast på Grønland, 100%. Tror du, det er hvad? Det er jo, hvad? 56 episoder, det er lidt over et år. Lidt over et år, ja. Tror du, corona er væk der? Og hvis, det ikke, hvis det ikke er, nah, nej, Så går jeg Så tror jeg lige, det går ned. når du siger det på den måde, ikke også? Ja. Det er marts, det er vel næsten start. Det er start april 2022. Ja hvis corona de er lidt stadig sådan, oh hello, på det tidspunkt jo også. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Ej, jeg tror også, jeg er officielt sådan, jeg tror, jeg kommer til at være meget på at give op. jeg, jeg, præcis, jeg har ikke været uden for en dør i et halvt år, føler jeg. Det er også vildt. Det, altså, det er bare sådan, det, det er forfærdeligt. Ja, men der er ikke nogen rigtig grund til at tage ud, altså, ikke så mange, du som Du kan ikke gøre noget, du kan noget, ikke lave noget. Nej, lige præcis. Fuck, jeg er fat om et år, hvis det er... Når vi skal til Grønland, ikke også? <laughs> Det er vi nødt ja. til at sådan book to sæder ja. til, os til til på flyet, bare sådan, vi kan så fede den. Jeg tror, det er alle, der har det sådan på den måde, to be yeah, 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 altså, Ja, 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 100 procent. Altså, der, er jo også... ikke, der er ikke nogen, der er sane nok i hovedet til at kunne klare 56 uger til af det her. Nej. Uden at sådan lige blive sådan over chipen, den er faktisk ret god. <laughs> jeg var der så i forvejen, men... Uh, ja, okay, ja. det er også uheldigt. Det skal, skal, skal ikke tænke på det der Nu begyndte jeg bare at tænke på det Ja, jeg synes også vi skal komme videre Det gør mig depressed hmm. At tænke på sådan noget Færre, færre, færre Men ja Den her uge uh, Der er sket lidt af hvert Ja det vil sige på noget der Måske vil gøre mig lidt depressed vil, En anden vil, ting Vil du smide bumpen? Øh, en anden ting jeg tænker mig at nævne Og, øh, og det her det er og det er sådan lidt Nu går vi egentlig fra at Vi bare sidder og joker lidt Til faktisk noget der er meget seriøst Ja, så jeg laver ikke nogen jokes Nej Det vil jeg også blive lidt ked af ja. <laughs> Men øh, Ja, ingen gang, altså der er ikke noget, der er ikke noget joke, ikke noget clickbait, ikke noget bullshit med det, øh, dropper bomben. Øh, min kæreste er, at vi har slået op officielt et stund efter snart tre år. Var det så lang tid? Ja. Hvor lang tid har det boet så? Øh, halvandet år. Var det så kort tid? Ja, vi flyttede sammen i sommeren 19. Ja, okay. Så er det er lidt over et halvandet. Ja, klar. Ja, ja. Øh, så ja et done, et største, og bare lige for, altså det er ikke for, at gå med i detaljer med det, men we good. Altså der er ikke noget, ja. øh, der er ikke nogen, der er sur på hinanden, altså vi har ikke haft noget skænderi, der er ikke nogen, der har, altså der har ikke været nogen, altså grim årsag, der har ikke været noget utroskab, eller man har slået hinanden, eller sådan noget, der har ikke været noget legit. Det okay, er bare... det har også været ja, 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 præcis. Altså, men, men det er bare sådan for at sige, det er bare en classic case, og det sker jo. Altså, man, man falder fra hinanden det kan ske. følelserne, er ikke altid permanente, og selvom man tror, at det skal være for evigt, så og lad det, altså det, hey, altså, øh, lad det være en lesson fra mig til jer derude. Øhm, når man siger det for evigt, så er det sjældent, det rent faktisk er for evigt. Så, øh, men, men det er det Volbeat, åbenbart. Måske for Nej, jeg gider faktisk nej, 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 Den sang er virkelig, virkelig ring. Den er malket i hvert fald. Ja, yeah, det godt. Jeg kan faktisk godt lide den, men den er for malket. Det er sygt, at vi kommer ind du på voldbidt med det her. Ja, det er faktisk <laughs> Men du snakker om vold, to be honest? Ej, hey. eller ja, jeg rater det. Ikke helt, men ja. Jeg jeg, er med, jeg, er med, jeg, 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 jeg går lige ind. Ja, um, men det er sgu trist, men Det er trist, i Men det jeg rater, der, at, at der er mange, der bare er sådan, nah fuck this shit, jeg rammer kølekælderen, jeg rammer Ben Jerry's, den står på Netflix, jeg skal ikke ud, jeg kan ikke se lys. Ja. Der er ikke så meget lys at jeg ser alligevel. Nej, det er så... Æ, Men meget mange, han er sådan, nah, I got this, jeg møder op på podcast. Mm. Jeg klapper klar på CS grinden. Mm. Han er her, respect the name. Kom ud. Kraus. <laughs> Ty man. Det er så Big yeah, up Kraus. Det er du så nogen, Så har sagt til mig på podcastet, faktisk. Ja, jo, ja, ja. Vi, vi er nok deroppe af. Jeg har da engang sagt... Anyways. Lige præcis. <laughs> men ja, altså ja, det er bare... Jeg synes bare... Altså for mig har jeg brug for sådan at komme ud og være omkring folk. Altså jeg ved, ja, for, at... Ja, fornuftigt, 100%, 100%. 100%. Jeg, vil, jeg vil få det værre jeg bare sidder sidde derhjemme og bare sige, at oh, vi løber ikke podcasten den her. Uge. Det tror jeg også. Ja, det føles godt faktisk bare sådan, hvad har bare ligesom kommet lidt videre. Men det... det... er også lidt igen, også fordi, at, at årsagen til breakupet ikke er et eller andet sådan mega alvorligt. Altså. Ja, yeah, okay, det kan godt forstå, at du nu måske gerne vil have haft alene tid, hvis det var sådan utro eller sådan ja, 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 præcis. Så havde den sådan noget gram sådan lidt hårdt. Den har været lidt hårdere, ja, personligt. Så, så ja, men hey, all good. Vi vil bare lige droppe den, så nu I, nu, hey, klar på den. Men ja, uh, yeah. Jeg yeah, rater right det, Cross. jeg tror, det er fint at komme ud med, at jeg kan sidde og holde hemmeligt og sådan noget. Ja. Men øh, noget, vi i hvert fald heller ikke holdt hemmeligt det sidste uge, det var alle de der... Well, alle de der... En tidligere dating-historie. Ja. Og øh, <laughs> ja, sidste uge, Cross, Du, timing var utrolig ja, uheldig. Æ, timing var, og også bare fordi, jeg vidste jo ikke noget. Altså, jeg fik det vid, jeg fik det i fredags. Ja. Det var da vi havde snakken. Snakken. Ja, og vi optog jo så podcast om tirsdagen. Hvor jeg så, ja, delte en, knap så fed datinghistorie. Jeg synes, det var genialt. Det var, fandt. det var fantastisk. Jeg var, jeg var kæmpe fan. Jeg er glad for, at du kunne lide. Ja, og tror, det kunne folk. Det folk, kunne folk, de. folk, de elsker, når klippet har ikke engang var ude endnu. Nej, præcis. Så jeg spørger på, hvad folk siger til den del, for der er mange, der blotter sådan en klipgæng og så videre. Ja, ja. Æh, men øh, ja, det har lige været valentinsdag. dag. Det er den mest romantisk, romantiske dag på året. Ja. Æh, og så sidder jeg og tænker, har du nogen, og hvis jeg, hvis jeg har noget, del endelig. En eller anden vanvittig valentinshistorie. Ja. Og Grouse så sådan, ja, det har han faktisk. Og jeg sådan, jeg har også set, min er bare lidt snyd. Ja, det, den er meget snyd. Jeg, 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 synes stadig, den tæller med, hvis okay. jeg skal være ærlig. Okay, okay. Du er ikke fan af den, eller hvad? Jo, jo, jeg er fan af den, bare ikke for, altså, det finder I så ud af. Du kan bare take it away. Valentinsdag, mine damer her, 14. februar. Altid der, hvor der sker noget smukt, noget historisk. Det er noget opreklameret piss. Altså yeah, det er faktisk lidt lort. Ja. Yeah. Også fordi der er vel ikke, altså i år, der er ikke, du kan ikke gå og spise. Nej, det er jo det. Der er der ikke er er noget. Ikke, altså. Der er ikke noget. Nej, det er faktisk true. Good så, point. Og så er det igen, det er sådan en rigtig amerikansk ting, føler ja, jeg. Ja, det er det 100%. Hvor folk, de bare sådan, det er bare sådan, en undskyldning, for vi lige kan få fin mad. Det kan der. lave lidt, ja, butikkerne kan lave lidt tilbud og så videre. Faktisk true. Det er faktisk butikkerne, der malger den, ja. så de kan køre sådan et eller andet roser. op. Yep. Siger det. Um, men ja, her er Valentinsdag for Fem år siden var det næsten at da ja. der, der spillede Arsenal. Det var min kærlighed. Og det skal I ikke, ikke sige trist, okay? Det er ikke trist. Det er fandme et trist kærlighedsliv. Ja, Jeg ja. troede, mit liv var trist. Men din, din største kærlighed er Arsenal. <laughs> Jeg får ikke meget tilbage. Det det. Jeg giver så meget, men <laughs> yeah. de giver så lidt igen. Skud til Nick og Jay. Men, hey. øh, ja, de mødte Lester for fem år siden på Valentinsdag og sådan en rigtig lortekamp, der spiller 42 minutter, og Monreal sætter benet ud, varer det løber forbi, men han lader lige benet hænge, fordi han er en irriterende person. Ja. Mildt sagt. Ja. Han sparker straffesparket Peter Chick, som aldrig har sat strafsparket undtagen et, som var mod Troy Dini. I hvert fald jeg har sådan noget. de scorer. Anden halvleg starter. Vi indskifter Ramsey eller sådan noget. Vi scorer i hvert fald. Jeg er ret, ret sikker på, at det jeg er Walcott, der scorer eller sådan noget. Så står den 1-1. Og i 96 minutter. Mister du Frisbak Jeg tror du var 96 Det kan også være det var 94 Ej, det var i hvert sent Lige Det var sent det var senere. Senere. Jeg tror måske det var 94 ja. Klokken var sådan Kvart over tre eller sådan noget Valentinsdag Det hele er skrevet i historierne ja. Lister har taget Premier League med Storm De har til det tidspunkt tabt jeg tror de tabt en eller to kampe Den ene det var toss. Ja Den anden kan jeg ikke huske. Okay De fører Premier League Jeg er ret sikker på at Det burde de gøre Jeg tror faktisk de fører det hele Nærmest hele sæsonen mm -hmm. Og vi havde chancen For at hælde ind på dem men det kræver, at vi tager tre point. bang! That guy Welps Op, lang hjørne, yeah. smike længe chance. Bang, vi back. Vi vinder 2-1. Valentinsdag flyvende. Ja, flyvende. Vi vinder Premier League. Spoiler, vi vandt ikke Premier League. Uh, nej, um, det er gi Det, Giroud han stoppede med at score i 14 kampe. Øsel faldt også lidt fra hinanden, vil jeg sige. Han var ikke, han var ikke så god. Nej. Skabte ikke så mange chancer. Han havde jo 16 assist sådan i, ved årsskiftet. Det er sindssygt. Jeg tror, han på 18 eller sådan noget. Uh, au. Ej, det var ikke, det var ikke godt. Nej. Æ, og vi ender med ikke at, ikke at vende, men selve valentinsdag for evigt valg til husen. Det var banger. Det var banger. Ja. Så det var min kærlighedshistorie. Det er sjovt, Man kan du sige, jeg har lidt trist liv, måske. Ja, Lidt lille, smule, lille smule, men det, er, altså, det var også derfor, da det var, at da var, du sagde sådan, og oh, jeg har en kærlighedshistorie, eller, eller ikke, du sagde du sagde, du havde en, en valentinsdagshistorie, jeg var sådan, åh, oh, helt sikkert. Ja, det var en gang, jeg så Arsenal, der stod Lester 2-1, var sådan, åh. No, oh. Altså, Okay. Fint. Vil, du, vil du have den anden historie? Kom. Den anden historie ja. med en rigtig pige. Okay. Oh, <laughs> ja. ja. det var det der fra Twitter. Nå, no. ah, okay. <laughs> ja, okay. Fordi i 2018, der var jeg rent faktisk romantisk. Mm, ja, okay. Jeg gik på Tinder, og så skrev jeg, mange piger vil nok foretrække Paris, men synes Madrid har noget specielt over sig. Hvad vil du vælge? efter hun svarer, har ikke været nogen af stederne, så ved jeg det ikke helt. Men ja, jeg <laughs> vil nok mest tænke Paris, men vil også gerne til Madrid. Hvor jeg så svarer. Well, Paris har også nemt meget. Så fint bud, men nu er Madrid ikke i deres bedste periode for tiden. Men Ronaldo er ofte varm i James League. 125 likes på Twitter, min damer her. <laughs> Og svarede hun overhovedet? Hun svarede, at jeg kan godt passe ved ikke ret meget om fodbold. <laughs> <laughs> okay, nice. Æ, så ja, skud. Kan jeg se hendes navn? Det kan jeg ikke. Uh... Det er noget med G. C. Gertrud sikkert, eller sådan Hvordan fik du GC til Gertrud? <laughs> det er enten et G eller et C. Ah. Ikke fordi hendes navn er Gizgizgizgizgiz. <laughs> du var sådan en G, det ved jeg ikke ja, så rigtigt. Lad os bare sige, der var psg reality ja. Jeg rater det, jeg, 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 jeg er fuldfaldig. Men har du ikke stjålet den fra et eller andet tweet? Det lyder meget som noget, jeg kunne finde på. Ja, det, det, det tror jeg også. Og så har jeg bare twistet den om til dansk. Jeg, jeg kan guess. godt lide, at du tager den, og du bruger den. Men det var nok også mest bare for få lidt likes, lidt cloud på Twitter. Ja. ja 100%. Øh, men uh, ja, jeg faktisk at mit Tinder game, dengang var der bedre end der nu, åbenbart. <laughs> hey. Nu skriver det... jeg bare, at jeg er KSI, og så får jeg sådan lidt. Oh. Det ja, det. det. er trist. Det virker ikke åbenbart, forstår Nej. Det ikke? Men mindre man er KSI. Ja, og det forstår jeg slet ikke. Det var sådan, man kan jo sige, at mit kærlighedsliv, det jo meget opsummeret i de sidste par minutter. Ja, jeg synes egentlig, at jeg har fået en idé om, hvad... Der er faktisk ikke meget at komme efter. Nej, man kan, og man måske en, en idé om, Hvem jeg er som person <gørg> Nu kan man måske få Ja Nu kan man måske få en idé Om hvem du er som person Fordi ja, ja. du har sådan Gjort det ultimative Romeo På valentinsdag Ja Det vil jeg mene Hvis du lige fortæller <gørg> din historie Så jeg ikke sidder og ligner en fucking Tump lige nu Ja ja nej nej Jeg har faktisk ikke nogen Get pranked ja, Jeg har faktisk ikke Nej okay Det var bare Det var sådan det var Min min, altså, sådan, min første sådan rigtige kæreste Så man har haft de der kærester i mindre klasser, hvor det er sådan lidt, oh, vil du være kærester? Ja, det vil jeg ikke. Og oh, okay. jeg havde en ikke også, i sådan en fjerde klasse. Ja. Hun var ret irriterende. <laughs> jeg sagde bare ja. <laughs> ja. Og jeg svarede hende ikke rigtigt, i sådan to uger. Nej. Hun er model nu. <laughs> jo, nej. Oh, ja, jo, det fortjener du. Det fortjener du. <laughs> altså, det, hun var faktisk hun var bare sød, sådan, i sådan de ældre klasser og sådan noget. Ja, Dengang ja. sådan helt lille Nej, hun, Nej. Var, hun er en af de der sådan, hestebier og sådan noget Ah, oh, okay, okay, så kan jeg godt forstå Men hun er fucking dejlig Det der dag Kom igen, Jackie. du skulle have <laughs> investeret bedre Ja, præcis Det er, ja. bare, altså, det, det er ligesom, lige, kunne lige have smidt lidt i Tesla og sådan noget for ja, det, Og, det er og det Google lidt... i 97 eller sådan noget Det er basically sådan, dig der er sådan det, det svarer til at i 2005 at jeg gider ikke have bitcoin Pretty much ja, Det er faktisk trist Ja, så hun er min bitcoin, som jeg ikke har <laughs> Hun er din bitch Nej, det, Nej, det er hun faktisk ikke Kom igen men øh, jeg havde jo så altså jeg har jeg, jeg, jeg haft det med hælde øh, senere hen øh, som min første rigtige kæreste. kom i 9. klasse. Og øh, der skete sammen det at øh, den 14. februar 2015 har det så været sådan en rigtig rigtig romantisk sted. Valentinsdag. Ja, uh, yeah, ja. jeg magai. siger jeg mig om, selv. Om dig selv. <laughs> Ja. <laughs> om det selv. en meget person. twist. Det var en dreng han gjorde det ved. Oh, hey. Samba <laughs> your guy. Ja. Nej. Det der skete det var øh, Vi havde selvfølgelig skrevet meget op til og det, var sådan, det virkede som om at vi var begge to klar på det du ved. Jeg tror bare hun ventede på ja, jeg sådan, var sådan Ej jo A jo ma Lad mig give dig noget på det Ej jo let's do the thing in it ja. Yeah. Så øh, 14. februar skriver jeg Legit bare sådan det mest Altså det er så koni, Men samtidig kvinderne uh, de kan lide det Jeg var sådan Ej jo Siden det er den 14. februar Valentinsdag jo nu know. Kunne du tænke dig at være min valentin skrev jeg til hende. Og hun var bare sådan... Hvem er det? Husk <laughs> Ja, hvem, nej, sådan, hvem er du? Stop med at skrive til mig, please. Fuck off. <laughs> ja, den har jeg fået et par gange. Oh. Nej, det har jeg ikke. Hvorfor tror jeg ikke på, at du... er det ikke lige det? meget, hvad du tror? Okay? Ja, okay. Så ja, men... Og hun var sådan... sådan, sådan jo. Mener, mener, du din cast Uh. Yeah. Ja, yeah, bitch. Hell yeah. Nej, det, det er sagde du ikke. Nej, det jeg, ikke. Okay. jeg var ikke så voldsom dengang. Men nu, så skal damerne passe på. Øhm, det ved jeg ikke, om de skal. Nej, okay. Men ja, så det var sådan, jeg har, jeg har sådan lidt, jeg, romantisk. Ja, og så slog vi så op et år. Nej, det er ikke engang et år. Shit, det er kun et halvt år efter. Kun et halvt år? Ja, vi slog op dagen inden vores halvårsdag. Nej, nice. ja. så du så slap for at købe gave, eller hvad? Åh, oh, det skulle jeg ikke godt tænke. Ja, præcis. Det er ikke derfor. Det er ligesom folk, der sådan finder sammen juleaften og sådan noget. Så det kunne der en gave. Åh, oh, det... Yo, I'm gonna write that shit down. Det, det ved jeg næste gang. Altså, det, høre, var, det, er det, var, det var nogle af mine venner, der gjorde sådan tilbage i syvende, gave. Det, oh, det, det er rigtigt. 100 procent. Det, er sygt den level Det er genialt, jo. Det er 200 IQ. Ja, jeg lytter. Øhm, hende, jeg snakker om, hun lytter til podcasten. Hu? Uh, hende fra... 9. Ja. Damn! Har ja. vi kvindelige lyttere? Ja, ja. Hey, what's good? Was poppin', man? What's poppin'? Ja, du ved, om det er skud til dig. Følg det med. Let's go. Og hvis vi har kvindelige, så ser jeg noget. Beklager, hvis vi bliver offended over noget, vi har sagt i løbet af sidste... Nå, undskyld, ja. Respect women. Yes. Yes. Er det ikke noget, man gør med Black Lives Matter? Jamen, der er også Black Kvinder crowds. Nå, no. Black Women Lives yes. Matter. Men ja, skete der sådan noget specielt på Valentinsdag? Eller altså, skrev du bare, og så var der ikke mere end det? Det skrev bare, så var vi kærester, så men du kunne ikke lige tage hjem var vi, til vi, var hende, sådan, gas? med sådan en rose og sådan, vil du være min valg? Hvem skrev du til en? Ja. Yeah. Ej, okay, det er jo svagt. Yeah. I ja. I 9. klasse? Ja, jeg er svag. Var I overhovedet sammen på noget tidspunkt? I ja. sådan et det år. Ja, yeah, Nå, okay. Det går bare, at I bare sådan skrev til hende. Hej. <laughs> hey, hvad så? Hvad laver du? Okay, hyggeligt. Keder dig. <laughs> <laughs> ja, yeah, præcis. Same. End. End. <laughs> yeah. Øj, jo, hård. jeg, har en, jeg har en lille hurtig en. Jeg ved, vi måske laver tid med den her. Men, øhm, Øh, min øh, faktisk, det er så lidt trist, der fordi hende, jeg så lige er gået fra, øh, hun, øh, vi var sammen, øh, vi var faktisk, altså jeg var hjemme med hende den 14. januar, eller 14. december, Foks ikke, februar, 14. Februar, skal vi lige gå dem alle sammen? Jamen, og, David. og det var så 2018, der var du også lidt det der tweet uh. og der kan jeg nemlig huske, at hun var jo sådan, hun måske gerne noget romantisk, sådan ud at spise eller sådan noget der, og jeg var sådan, men der er altså Real Madrid og PSG i aften. Præcis. Og ved du hvad? Hun gik med til, at vi først tog ud og spiste næste dag. Og And from that moment, der vidste jeg, she's a keeper. Det er hun så ikke længere. Nej, nej. jeg, var, sådan på det tidspunkt, let's go. Det er, det, er sådan en god test. Ja, det er det. 100%. En rigtig god test. Fair play, Nå, men det var en fin lille kirse, på toppen. Ja. Alt i alt, så kan I måske godt regne ud. Vi er de største romantikere, I finder. Fuldstændig. Altså, ja. I finder ikke noget vildere end os. Men øh, noget, der er vildt, Krauss. Ja. Men alt, altså, man ser jo, at alting har sin ende, kan ja. man sige. Mm -hmm. Det kan du kende til nu. Sorry, ja. der er sgu en enkelt joke ind. Ja, ja, øhm, det er Men noget, der også har haft sin ende, det var streaken over alle streaks, vildere end The Undertaker. Det er Anders mig og gang, mine damer her mm -hmm. 536 wins i Food Champions Weekend League. Det værste, jeg nogensinde har prøvet, og jeg gør det hver uge, Men jeg har ikke været i nærheden, jeg har gået 30 minutter, kan jeg sige. Godt, David. Han gjorde det sådan... Hvor mange gange er det? Det vil jeg ikke engang vide. Men vi rigtig valgt. mange gange. Vil du prøve at regne på det? Hvis det er 510, så har det været 17 gange. Men det var 536. Ja, så han har været på vej mod Nå. sin 18. Damn. 17 gange? Han er engang 17 år. Hey! Det er voldsomt. Det er sygt nok. Ja. Men big up Anders, der går 536 ja. minutter. Mm -hmm. Men det betyder også Var det 35? At, at uh, jeg tror han gik 36 Og så tabte han Det er godt pas Det var fordi titlen var ikke ændret Til den kamp nemlig på streamen. ah, okay. Så han havde faktisk vundet En kamp ekstra forhold til Hvad titlen var opdateret Og oh, det er sygt Han var så tæt på sig ja. Og så den Præcis det er det wow. Men uh, Ja vi sidder på Er vi på Discord sammen På det tidspunkt? Ja, ja det, er, det er vi ja. Og så tror jeg der er En i vores CSGO chat Eller sådan noget Var det Nørlen Eller en eller anden der skrev Seps tror jeg det var Det kan godt være Der skrev at Anders var bagud med den 3 -1. Men, mm, I 60 Ja i 60 minutter ja. Og så er vi sådan Okay så fint nok, Så går vi ind og ser det Og vi ser bare ham han møder Og han er bare Fuld flyv Sindssygt Man føler han sidder og spiller I Canada på serverne Ja der var, Han havde ikke noget delay Han var flyvende Han kørte her Anders rundt mm. Og Anders var heller ikke Sådan vildt heldig Og Will Han blev faktisk til sidst bare Ydmyget Kan man næsten sige 5-1 Er det godt øh, ja. Men selvfølgelig man går deres tak til sidst Så det betyder ikke det store nej, nej. Men øh, Alt i alt fortjent nederlag. Mm -hmm. øhm, og det var imponerende, at man kan sige, at de marginaler, at han måske havde mod sig den kamp, at de først kom der. Ja, yeah, præcis. Men øh, jeg vil så sige, noget der overrasker mig rigtig, rigtig meget. Mm -hmm. Ved du hvad det er? Det ved jeg ikke. Reaktionen. Ja. Yeah. Jeg havde forventet, at han havde tabt slutten fuldstændig. 100 procent. Jeg tænkte, at hans verden vil bryde sammen. Yeah. Jeg tænkte, altså, det er jo alt, man har kæmpet for. Ja. Yeah. Og så forsvinder det. ingenting. det, er ingen altså, altså jo, det jo bare sådan, det er den ene lille ting, sådan, der hænger fast. Sådan, altså noget, som altså, er så specielt. Og så er det bare... Ja. Det er, nu skal det ikke ud forkert, men det var det eneste, han havde. Fordi han kan ikke spille. Ja, ja, du, har, du han kan har han ret. ikke kvalde ja. til noget. Præcis. Ja, ja, så, så, så at være var weekend jo... league master, ja. det var det shit ja. for ham. Men i sidste ende, så betød det der weekend league absolut ingenting. Fordi det, så delte han bare på lægge og vinder den. Ja. Og så får han 5.000 kroner. Og så spiller han weekend league, så vinder han 30, år så får han, What? ikke noget. Ja, præcis. Så 506 wins, øh, det bliver vel aldrig slået, tænker jeg? Nej, det gør det ikke. Det, det her, det tror jeg faktisk legit aldrig nogensinde skal. Jeg. Så skal det være ham selv igen, altså. Ja, også fordi jeg tror, føler, at han er det eneste, der er der er sådan mentalt, hvor man tænker, at han kan motivere sig selv til det. Ja. Jeg sidder Fredberg han sidder og streamer sådan lørdag fredag og fredag eller sådan noget. Han taber til to bumser. Ja. Virkelig ringe <laughs> ja. Og så har Fredberg det sværeste break af alle, og alligevel være kvalitets league. Ja. Slår Duel Mike Slår Megabit Slår sindssygt mange gode spillere True. Og så taber han til sikkert nogle gullet spillere i VL mm. Fordi VL er så mentalt Du skal sætte op til det Du skal try at du skal være i zonen osv Og, og fordi der er ikke rigtig noget skill gap i FIFA mm -hmm. okay. så. Ja, Især <laughs> efter 5 mands det er blevet en ting Oh shit, er det det? Ja Åh oh, nej Alle de bare begyndt at køre 5-3-2 nu Åh, oh, det var det ikke For eksempel, jeg tabte en Min næste sidste kamp i går Han havde bare Alphonso Davies Adama Tauré Semedo Carl Walker og så stod den midtbanen eller også bare, også bare på ren pace, ja, ja, ja. og jeg, sådan, jeg blev kørt over. Så ja. det eneste, det handlede om, det var bare pace. Ja. I see. Og så lige sådan fucking to op i angrebet, og så, ja, jeg kunne slet ikke magt <laughs> Men øh, ja, skud til Anders, og øh, hvad, hvad, tror du fremtiden for ham bringer nu, okay. i forhold til sådan... Det er egentlig det. Jeg ved ikke, Spillede han overhovedet sin kamp færdig på stream? Ja, han. Han fik jeg ved ikke på stream, det ved jeg ikke. Okay, okay, han spiller færdig. han spillede færdig. Spørgsmålet er jo sådan, fordi jeg føler virkelig, at, at altså en af de en af de største grunde til, at folk var inde og se ham, det var jo fordi, altså, det var så specielt, ja, det, er det, var her med, at han havde den her rekord her. Jeg altså, der det var er 80 på 80.000, og så om. Ja, den med det Jeg er spændt på at se, hvor mange der vil kigge med nu. Fordi altså, jeg, jeg tænker, om folk føler, at det har mistet charmen nu. Det tror jeg. Fordi, fordi ingen tvivl om, han er fuldstændig vanvittig spiller, altså en af de absolut bedste i verden, men det er sådan lidt, nu har han jo bare en, endnu en god FIFA-spiller. Yeah. Altså det der med at kunne gå 30-0 hver weekend, det er jo noget fuldstændig unikt, han havde. Yeah. Nu er det sådan lidt Jeg, lidt, har, da sådan lidt Hvis han går 30 minutter i weekend Okay Ja yeah. Det, det forventede vi også Ja yeah, Altså efter præcis. Julenberg er han tabt Der er ikke nogen der snakker om ham Det er faktisk rigtigt ja. Altså det er ikke Man snakker ikke så meget om ham i forvejen Fordi det altid var Anders Ja Men Det er bare mig der slet ikke nævner ham Nej det er rigtigt Og nu er det sådan lidt Hvad nu Altså, fordi... Ja, også bare fordi, sådan, altså grund til, at altså, der kom artikler og alt det der der, fordi du var hver gang sådan, du var basically, fordi Anders slog jo rekorden hver eneste kamp, han spillede, hver eneste weekend, han sluttede, så er ja, det jo. Anders slog den hver gang. Nu, ej, jeg lavede faktisk den. Du joke. lavede den selv, men jeg kommenterede ikke på den. Så ja. Nej, okay. Øh, men han, øh, altså, ja, yeah, det, det var bare sådan lidt, når han gik 30 igen, ej, nu har han rekorden på... 400 og, hvad fanden har det så været, 20,0 0 og 450 og ja. så videre. Det er sådan, okay, nu er han så bare 30-0 igen. Ja. Yeah. Basically helt fra, fra og starten af. Det kan selvfølgelig også være, at han måske tager en lidt anden tilgang til det. Ja. Til, altså til weekend ikke måske. Mm. Noget, der er dog mig utrolig meget, ja. det er, hvor ringhold han har. Ringhold? Han har virkelig dårligt hold. Har han det? Ja. Altså, det, han ændrer hans hold hele tiden. Jeg tror, ja. han har mistet mere på tax at jeg har sådan solgt for spillere i år. Oh. Altså, det var sådan, det var sådan en virkelig dårlig spiller. Han laver okay. alle SPC og sådan noget. Så på den måde, så har jeg sådan et så han jo, jeg ved ikke, han vælte rigtig, rigtig meget. Mm. Men også når man tænker på, hvordan han har reageret på nederlag før i tiden, ja. Måske, hvordan han har reageret her, som var helt fint, mm. beherskede, han spillede godt, bam og bam. Ja. Og lige i perspektiv til, hvor dårlig hans hold er. Jeg skal ikke sidde og sige, at han ikke tryer der fuldt ud, han kunne have gjort mere. Okay. Jeg tror, han var nået på et stadie, hvor og sådan sådan, okay. Hvis han taber, så taber han. Ja, hvis jeg taber, så er det faktisk ligegyldigt. Ja, ja. Der er ikke nogen der, er nogen, der kommer til at gøre, hvad jeg har gjort. Allerede ved 380 mm. eller 420 eller sådan noget. Ja. Det kommer ikke til at ske. Så har han bare sådan lidt, okay, så hygger jeg bare lidt. Og, og spiller for spil. Ja. Jeg skal nok prøve at vinde, fordi ja. det er det mindset, jeg har. Jeg er den bedste. Jeg vil vise, at jeg er den bedste. Mm. Jeg vil bevise folk, der tvivler på mig, der modsatte. Men jeg kan ikke ofre alt det verden på det. Nej, nej, nej. Det tror jeg, det, det kunne du godt have ret i det kunne du godt. Det, det ved jeg ikke, det taler udgangspunkt i, ja, fordi ja. jeg havde forventet reaktionen var langt værre, 100%. Og man skal også tro at hvis det betød alt eller intet, ja. så havde du heller ikke normal Mbappe. Normal Neymar. Nej. Baby R9. Sådan noget. Nej, okay. Så altså så, så vil du bruge ordentlige kort i stedet for. Ja. Men øh, ja, skuddet tager os for øh, for en fuldstændig sindssyg rekord. Tak for visningerne. Tak for visningerne igen Det sidder vi skulle pris på. Skud. Det har været i orden. Ja. Jeg tror, at han kom til, jeg tror, at han skrev til på et tidspunkt, efter alt det der med skole og mobning og så videre. Ja. At der var en eller anden, der skrev en eller anden kommentar, som vidste ikke var rigtigt på vores podcast. Okay. Tror jeg. What? Ja. Na? Men den er så, fra, han slittede faktisk kommentaren siden. Oh shit. Så jeg tror måske, han har noget ret. Okay. Æh, det går ud fra, ellers ja. er det lidt mærkeligt at kommentaren. Ja, for. Men, øh, så er han da med? Åbenbart. På, ja, det kan, eller, jeg jo udføre, det bare det der. Ja, ja. ja okay. Men ja, det er det, altså han er vel allerede nu sat sig ind som sådan den bedste weekend spiller nogensinde. Ja, yeah, Så jeg. er jeg så spændt på, hvis vi lige skal lukke af her. Hvad tror du fremtiden bringer sådan? For han kan jo først deltage om to år. Jamen det er jo det. Tror du, tror, vi vil se Anders som verdensmester inden for sådan 3-4 år? Det er jo også det, altså det, er jo det, der er så svært at sige nu, fordi det kommer virkelig an på. For Anders kommer det, kommer det an på, om han kan holde motivationen op. Og om han kan holde niveauet op først og fremmest selvfølgelig Altså, det er jo også svært at sige, men der er ikke noget, altså, der er ikke noget at tyde på, at han ikke skulle kunne det. Og så fordi han bare blev bedre og bedre. Men, men ja, altså, altså om to år, altså, det, man skal jo ikke kunne vide, om han lige pludselig tænker, det er måske faktisk ikke det, jeg vil alligevel. Det, ja, det er true, men den har jeg alligevel med en tvivl om. Ja, det tror jeg også. Altså, jeg, jeg for tror helt sikkert Fie på, fans liv. Jeg er helt sikker på, at vi om to år kommer til at se Anders compete på de store scener, hvor det rigtig gælder, mm. hvor det er rigtig holder mig med. Det, det, det er min sådan, rimelig klarbevisning bevisning, ja. vil jeg sige. For jeg har jo været i fifa noget, noget siden nu. Ja. Og jeg har set de der talenter være for sådan 16, og så gennemgå sådan en udvikling, hvor det er sådan op der, der er andre ting i livet end FIFA. Ja. <laughs> der er piger og sådan noget, for eksempel. Okay. <laughs> ja. det, jeg, jeg, har et perfekt eksempel, og jeg ved, jeg, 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 jeg smider den bare derud. Okay. Sådan et godt talent, hvor jeg tænkte, ham han kunne blive noget stort, for han ja. vandt mange turneringer og sådan noget. Men jeg tænkte, han er for hoved. Jeg var, jeg var i, med på hans første bytur, hvor jeg skulle lære ham at drikke. <laughs> ja. Og jeg har set ham sådan prøve i en alder. Sådan, eller man kan godt mærke, at piger er utrolig interesseret i ham. for han har de der lorte krøller der. Ja. Mathias Bæk fra, ah, fra Tricked Jeg ja, ved ikke engang Om han er i okay. Tricked mere Jeg kiggede på ham og tænkte Du har en fremtid Men jeg ved at du kommer til At fuck det op for dig selv <laughs> Fordi pigerne de er vilde med dig okay, okay, Og du okay. kommer til At blive vild med dem ja. Og det eneste jeg ser nu Det er at Beck han sidder Og tager en eller anden pige oh, Og de tager dem På Facebook okay, hele tiden ja. Og hvor er han nu? Spiller han ikke Superliga? Det gør man vel ikke så Nej <laughs> Og det, det tror jeg lidt han Er hans egen skyld okay. Ud af at han joined Tricked Det skulle han også lade være med Men det er en helt anden tid Ja ja men okay, wow. Det, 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 altså, hey, jeg rater det. Det, det, ja, det, det. det, er også det. Jeg det der mindset, det skal være der. Ja, ja. ja og okay, jeg tror jeg lige, jeg tror, at Begge Andersen, han, han er lidt skuffet der. Det, jeg troede først, at du var inde på Matt, indtil du sagde, at Pierre var interesseret i ham. Så, så, kan det ikke være Matt. Det, det kan ikke være Matt. Hvad minder det for at friendzone ham? True. Sorry, Matt. Sorry. <laughs> Men uh, nej, nej. Matt, han skal nok... Det er faktisk et godt eksempel, faktisk. For ja. han har jo også opdaget piger med sådan med tiden. det er også det, jeg føler også, at, at Matt, han er sådan klasse eksempel på, sådan, hvor det bliver spændende at se, hvilken vej vil han gå. Vil han også sige, FIFA, det er det? Fordi han har jo åbningen. Eller vil han sige, ah, det, det, bliver måske sådan noget. Lad os bare lad os tage damerne. I guess we'll never know. Ja, det gør vi. Det Find finder vi nok, nok vi nok ud af. <laughs> Men ja, det, jeg, er i spændt på, hvad fremtiden bringer for, hver uh, gang. ja, nej, her til sidst. Ja. Bliver Anders ja, det gør ja, okay. ja, okay. Nice. Faktisk ikke. Ja. Vinder han i Superligaen? Det, jeg, jeg, jeg er om, han overhovedet kommer til at spille i Tivoli igen. Jeg tror også, han er for stort navn til Tivoli igen. Det er også det. Sådan ligesom Fatih og, og Aki. Ja. Yeah. Hvilket er lidt ked af stadigvæk. Ja, yeah. jeg tror gerne, han vil. Så må vi se. Det, så hører det ikke, han er ikke er i en eller anden organisation, der ikke tillader det. Ja, yeah, ja, yeah, præcis. Det kunne være fedt at se i Tivoli igen, synes jeg. Enig. 100%. Enig. Jeg siger også, han vinder i hvert fald et verdensmesterskab, og man så kommer til at spille i Tivoli igen. Well, det må mm. Men jeg, ja, det var jeg tænkte, at sidste gang, vi var på vejgang, fordi hvad er der med at sige. Det Men det var, det var fedt at følge med. Vi kom helt ind til februar, og han er stadig relevant nu. Det er rigtigt. Så skud ud, Anders. Skudt, Anders. Ja. Og, øh, Anders. Skud til Anders. Og skud til selvfølgelig alle seerne, der mm -hmm. i løbet af de sidste par uger har smidt positive kommentarer for de forskellige ting, vi snakker om på podcastet. Ja. Vi snakker om mange forskellige ting. Ja. Også mange ting, vi snakker om igen og igen. Ja. Og nu er det altså tid til at snakke om noget, som I synes er sindssygt fedt. Vi synes er sindssygt fedt. Hvor kæft på hvor det også malket. ja, det er det. Velkommen til konspirationsteorier episode 98. Eller sådan. Ja, jeg tror, vi er deroppe af. Det er helt sygt. Uh, vi manglede noget at snakke om, pretty much. Ja. Yeah. Og selvom vi manglede noget at snakke om, well, så har vi altid lyst til at snakke om det. Det er, det er spændende, rigtigt. og der kommer altid nogle nye frem. Ja. Yep. Det håber vi i hvert fald. Der er nogle gode. Vi øh, gør det, at vi først, så går vi det er lige når den her TikTok-side med konspirationsteorier, den er sådan stoppet. Den er færdig. Så det vi gør, det er, at vi lige tager de sidste 4-5 stykker, der er derpå, mm -hmm. og så overtager jeg Krause fra noget, I har skrevet, går ud fra. Nå, men det er fint, du lige siger det sådan, så jeg lige kan nå at forberede det. Jeg tænkte dengang jeg gik over til klippet at du sådan, Eller over til emnet At du sådan kunne lægge to og to sammen Ja, yeah, godt jo Jeg ved ikke hvad du havde regnet med der skulle ske Det ved jeg ikke jeg skulle gøre alting Som jeg altid plejer, eller hvad um, I'm not gonna comment on that shit Godt så så Jeg ved ikke hvad du havde regnet med At det bare konspirationsteorier Flyvende ud fra himlen Selvfølgelig så, så skal du finde dem Det er sygt sagt Nej, det giver sig selv, Travis. Velkommen til konspirationsteorier. Ja, yeah, hey, det er øhm, et fedt emne, som et eller andet sted altid vil være relevant. For der kommer altid nogle nye. Yep. Og hvis I har nogen, well, smid dem. Det er ikke yep. sikkert, at vi snakker om dem næste uge. Det er ikke sikkert, at vi nogensinde snakker om dem igen. Men det er bare sådan, det er sjovt at have liggende. Enig. Så øh, ja, jeg går ind på TikTok, hvilket jeg gør ret tit. <laughs> er du stadig på TikTok? Du siger stadig, som jeg nogensinde har været det. Det er rigtigt. Jeg er sådan anti-TikTok. Det er også sygt. Er, er det på grund af, at du bare sådan er imod TikTok generelt? Eller fordi du ved, hvis jeg går på, så kommer du til at falde sent i søvn og så videre. Nej, fordi jeg har faktisk prøvet nogle gange at gå ind på TikTok, og så mange synes jeg, det er okay, men jeg synes, der er bare alt for meget bullshit, og jeg synes, det, jeg synes bare, det er for cringe. Men. det er det, jeg prøver at sige. Oh, okay. Fair. <laughs> øh, vi hopper bare i gang inden crowd, som begynder at starte et der agenda ja. med TikTok. <laughs> okay, øh, jeg har allerede fået nok hate fra min håndbold. Lad os bare, øh. Jeg tror ikke, folk kan hate på din holdning omkring TikTok. Jeg har det bare sådan, TikTok kan du selv bestemme, hvad der skal være på. Du kan bare trykke not interested, Ja yeah, og så ikke. får du alt det, der sådan basically tilpasser sig til dig. Ja. Det er også lige meget. Vi har den første. Burnley taber alle kampe, men bliver ikke, øh, eller rykker ikke ned. Havde ikke, vi havde den version af den, mener jeg. Jeg tror også, det var eller med Burnley jeg har aldrig. Nej, det er jo noget med, at Burnley kun spil på hjemmebane. Jamen, jeg føler at vi har haft den med Burnley før. Men i hvert fald, altså, hey. Ja, det var ikke gjort. Den er måske. Det, jeg synes, det er sjældent, at vi snakker om, at Burnley vinder. Men hver gang vi predikter, så er vi sådan, de er svære at slå. Ja, yeah, det er rigtigt. Så. Det har de også vist. Det har de. Ja. Den næste det, dem bliver nok også bare en ting fremad, fremadrettet. Ja. Grundet hvis køb og så videre. Äh, eksisterer kun i FIFA. <laughs> ja. Og det er selvfølgelig næsten basically rigtigt, fordi... Har han overhovedet spillet en kamp for City nu? Oh, det har han nok, ja. Altså, jeg smed ham i min... Ti da jeg lavede en chile over transfers, der, der smed jeg ham i min hvorfor tier. Ja. Altså, det er bare sådan lidt... Det synes jeg bare ikke rigtigt, det gav nogen mening, den transfer. Men jeg er så bare sådan... Det gav mening forstået på den måde, at det var en klub, der rykkede ned så de kunne sælge ham billigt. Ja. Det, der så altså ikke gav mening, var, at de betalte 30 mil for ham. Nej. Han, de kunne 100% have købt ham for 20 eller 15, Men fordi var det... de var tvunget til at sælge ham. Ja, mm, yeah. måske. Øh, og det, de så også har, det er, at de har Ruben Dias, de har John Stones, og de har Laporte. Ja. Så selvfølgelig kommer han ikke til at spille. Nej. Så, well, ja, fremtidsmæssigt, ja, han eksisterer måske kun i FIFA. Køber videre. Øh, United spiller altid mod PSG, James League. Gør det det? Føler de har dem. De mødte dem der, hvor Rashford lavede der straffesparksmål, og så de mødte dem i den her sæson. Har de mødt den anden gang? Det ved jeg ikke. Jeg føler, altså, vi, vi havde Men, jo en periode. Nævnte du der, hvor Rashford sparkede det der, der overtidsstraffe? Ja. ja, okay. Det er det, du snakker om. Vi, vi har mødt vi mødte dem på et tidspunkt 3 til måske League sæsonen Jeg føler altid, jeg har det samme. Jeg ja. har altid bare så PSG. Ja, præcis. Og PSG og Barca har også altid en anden. Har de ikke? Jo, det er faktisk rigtigt, ja. Det er Men skal de ikke mødes egentlig, den her? Jo. Skal de ikke? Skal det ikke det? Jo, jeg mener faktisk, de har hinanden i år. Det mener jeg også, de har. Jeg tror faktisk, de skal spille ja, i dag, når det er podcast kommer ud. Oh shit. Hey. er <laughs> Well. Kom nu. Så der er noget om den. Let's go. Lindgaard og Dele Ali er hemmelige brødre. Jeg synes at de altid, de ligger sådan i samme kurv, hvis det ikke er mening, som man snakker som God, sammenligner. Mm, Men brødre, måske det er det. Mm, yeah. rødre, måske lidt af stretch. Ja, jeg kan godt se, hvor den kommer fra. Ja. Møller har været 34, til så fem sæsoner. Ja, yeah. han også han er sådan en, der også sådan lidt, men jeg ved ikke rigtig, hvor gammel er. Ikke, jeg ved ikke, om han er 34 nu. Nej, præcis. Nice, spillede for Dortmund, Valencia og Chelsea på samme tid. Ja, true. Den kan jeg godt gå med til. Han var legit bare sådan, det var sådan nogle gange, så tænker jeg sådan, hvor fanden er det ikke, han spiller henne? Er det, for, os, eller er det han lånt ud Er han ikke i Dortmund, og så banker så skoer for Valencia? Ja, nemlig. det, det, det er faktisk meget sjovt. Er han ikke i Palace nu? Jo. Jo, ja. Det spille ikke Gør det ikke? Eller tror jeg, ikke han klarer det godt. Mm, nej, jeg tror Pallas bare ikke klarer det godt. Det er du ret i. Griezmann forsvandt, da han groede hans hår ud. Hvad så... Well, han blev dårlig og gjorde ikke? Jeg ved ikke, hvornår han groede sit hår ud. Det kan jeg, jeg sgu ikke huske. Oh, det klædte ham virkelig ikke. Han havde det der mærkeligt lange hår der. Ja. Men uh, well, yeah, han, er, han er faktisk begyndt at være okay nu, Griezmann har jeg set. Uh, Benjetter skruer aldrig, men får en indform hver eneste uge. Han skruede to den her weekend. Åh oh, nej. No. Yeah, oh nej. Men jeg har hørt, at han ikke er sådan rigtig meta længere anyways. Well, yeah. Jeg vil også sige, at jeg mødte ham den her weekend, hvor han scorede tre måneder. Oh, okay. <laughs> det giver jo stadig ondt, vil jeg sige. <laughs> yeah. Rashford og Martial skifter position i hvert FIFA. Det er egentlig lidt rigtigt, ja. Yeah. Det gør det faktisk, ja. Rashford yeah. har både været angriber og kan, yeah, Ja, og Martial os. også. Ja. Yeah. Det, var det var faktisk sjovt. Okay, yeah, det er, også det. fordi, man føler også rigtigt, altså tider du ved ikke rigtigt, hvad, der sådan egentlig, hvad deres position er til tider Nej. Er Martial angriber eller kant er, ja. er Rashford kant eller angriber Jeg kan i hvert fald sige at Efter kamp mod West Brom Så skal Martial's næste position være bænken Efter mod West Brom Og altså også lang tid før det ha -ha, men... Hvad var det for en kamp Hvor han bare lavede rundt Der um, i overtiden ja, ja ja præcis Var det altså, Sheffield Han har ingen Martial sig. pt. en skam for fodbold Ja, fuldstændig Og det, det der, du, du kan snakke om det der med Han har ikke selvtillid det der. William har ikke selvtillid Han løber stadig rundt mm. Det gør Martial ikke Han er desideret håbløs ja. Sådan, hvad kan man sige Hvordan han kæmper for holdet Ja, ja, det er, det er pinligt øhm, Chelsea taber altid alle de vigtige kampe Man får altid top 4 <laughs> Det er egentlig sådan det er, det, er, det er sjovt, fordi jeg har altid følt som Chelsea-fan At hver gang vi har sådan det er også derfor, jeg altid sådan går imod os på de der kampe, hvor det ikke rigtig giver mening. Yeah. Fordi det er altid de der kampe, hvor det virkelig gælder, så ved jeg bare sådan, jeg stoler bare ikke på det er faktisk ikke. Vinde i de kamp. Man føler ikke, at Chelsea sådan over en hel sæson bare tænker, wow, I klutchede bare det lige pludselig ud af ingenting, bare slå City. Præcis. I slår, I slår aldrig City. Nej. Og så taber I til sådan et bundprop. Og sidst, så oh, vi Hey, top let's go. det var en decent, den kan jeg godt lide. Den ja. jeg kan godt lide. Også lidt, okay. lidt unik på en måde. Ellers, øh, bønlig køb køber aldrig nogen. Wow, det var bare et fact. Det er en fact, ja. Yeah. 100% fact. <laughs> de, de, købte, de, de købte jo ikke af nogen her i sommer, skulle det. Ja, Nej, de havde ham der Stevens fra Brighton. That's it. Sådan, sådan, sådan stort. Ja, okay. Men, ja, det her er det mere sådan en mening, føler jeg. Okay. Øh, Werner og Havertz fik Lampard fyret. Uh, altså, jeg kan godt se, hvordan du mener med en mening, men jeg tror også sådan, jo, det er vel egentlig primært bare en mening, men hvis jeg skal vælge, af det, altså, ja, yeah. altså ikke så meget med, ikke, ikke, måske kan det tolkes som om, at de har sagt et eller andet sådan, af hey, fuck jo, vi skal have Lampard out, men mere var det der med, at de ikke har performet. Altså det der med, at man havde to så store navne ind, der bare har været shit for os den sæson. Ja, yeah, Altså sure. så, så, er, så er, skylden jo faldt på Lampard, fordi han har ikke kunne finde ud af at udnytte dem. Og Lampard har måske overbrugt dem, fordi han er desperat for at få dem til at virke. Ligesom at ja. til så gør man vil anden. <laughs> ja. Øh, de andre vil jeg knap nok læse op. Okay. De dårlig. Det er virkelig dårligt. Det er noget, okay. igen, der sådan noget holdninger. Den ene, sådan den ene der var sådan, Bruno fortjente ikke timer of the year. Oh. og slet ikke højere rating end de brøgne. Og så sådan, nej, han måske ikke højere rating, men at gå ud, det er jo ikke en konspiration. Nej, det var bare, det var, altså, ja, det var bare en holdning, yeah. som du siger. Ja, yeah, okay, what? Så den var sådan, ah, den, den gider jeg ikke engang til med. Så kan vi videre, par 23 <laughs> eller 24. Igen, det er sådan noget, Møller fortjente en time af det Er det tjener, de er gået over til sådan nogle holdninger? Ja, jeg tror, det er godt, de stoppede. stoppet. <laughs> ben Aktia forsvandt i 2017. Den har vi haft. Den har vi haft, og det ja. er den fra den samme side. Det, det er skidt. Jeg tror, det er godt, de er stoppet. Det er skidt. Sucic er en robot, sendt fra Tjekkiet tjek tjek til at score mod alle. Øh, okay. okay. Det var det jeg vil jeg også sige, han er lidt mærkelig, Sucic. Det vil jeg godt sige. Ja, det er sådan. Han er også bare sådan. Altså, det bare sådan han kom bare sådan ud af ingenting. Ja. Han er bare så sød. Og nu scorer altså. han bare hver gang. Ja, nemlig. Øh, den her, igen, opsummerer bare, hvor lort den her tiktok er blevet. Joe Gomez spiller aldrig. Han er skadet. Han er, øh, er langt til skæret. Hvordan skulle han nogensinde spille? Ja, okay. Den, ej, øh, hvor er den forfærdelig. Femino er kendt for ikke at skrue mål, men har flere mål end Werner og Auba. Well, nu skulle Auba have et trick. Og jeg tror ikke, at Femino havde flere mål i forvejen, end det? Det ved jeg sgu ikke. Det vil undre mig. Jeg ved, at Auba han har flere mål end det. Det er der ikke nogen, der snakker om. Det giver jo den der, den der er også en dårlig konspirationsteori, fordi... Igen, så det er bare vi perfekt, jo. Vi snakker over en halv sæson anyways. Altså, hvor det er sådan lidt... Når wow, han har scoret flere mål end this, den spiller, som folk snakker om, er sæsonens flop. Who would have To af sæsonens klub Ja Lad os bare Nu tager vi lige Alle de sidste Den her har yeah. Og så kan vi lige videre til det ene Hvis du har bare et par stykker yeah. For kæft hvor er de ringe Ja yeah. <laughs> Den her Cancelo og Rodri Er den samme person De ligner hinanden Rigtig meget De ligner hinanden På en prik men det, jeg, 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 jeg tænker slet ikke Det er den samme person Nå nej nej Ikke på den måde Altså Nej nej ikke Ikke sådan spillermæssigt Men de ligner hinanden der, På der, en der, prik Jeg er lidt over det jeg er, han er, han er, han er mere bange for Rodri Du er mere bange for Rodri? Ja Hvordan? Han er, han er ikke større meget Og han, han virker som sådan Ja Og så, Som om det ikke kan om Burnley nok Burnley vinder aldrig Man bliver Premier League Den, den, den er jo lige ved Det er den samme Ah nej Og der er tre versioner Eller hvad man siger Imellem dem uh, Harry Kane har været 25 I år der står bare for years. De gad ikke engang at skrive for mange år. <laughs> Deres effort er i hvert fald forsvundet i godt og grundigt. Ja, fuldstændig. Jeg gider ikke engang se den sidste. Jeg yeah, Don Damn. Vi slutter på den der. Jamen, jeg, synes, jeg synes, det er fint nok, at de bare stopper med at lave den Jeg der, tror, fordi... det er godt. Jeg ved, du jeg er lige nu. Er de var godt nok trash. Hold, de var fine i starten, men hold da op og løb de tør. Mange følger røg op på. 41.000. Well Ses. Damn. He went and did it. He did it. Um, har du nogen to-tre stykker, har, vi lige kan slutte ja, ja, af? jeg har nogle fotoner her. Jeg synes faktisk, de er egentlig okay. Jeg har den her. Og det er vores seer, der har skrevet dem her. Ja, det, det er, for godt. Er, det er fra vores seneste. Har du, jeg har fandme været bedre end det lort der. Så ja, jeg skud, til jer ja for dem her. Den første her. Kommer du også sådan et lort hen nu? <laughs> ja, præcis. Burnley vinder aldrig, men uh, bliver i Premier League. Den det er, er, den faktisk den god, den er faktisk god. Den er god. Er det, oh, damn. De jeg bedre. skriver den ned, jeg skriver den ned. <laughs> um, den første her, det er teori. Jeg laver lidt om på den. Man har aldrig set Toni Kroos sprinte. Facts pretty much facts. Det er sådan legit, han er, altså, jeg, sådan, jeg har det, altså, der er mange spillere selvfølgelig, det er også bare på grund af den placering, eller hvad man kan yeah. sige sige, positionen han har, men sådan, jeg har aldrig set ham i sådan sprint, det er aldrig set ham sådan, prøve at fange en mand. Jeg tror, løbe. hvis du er klog nok midtbanespiller, behøver du aldrig nogensinde at sprint. Var det ikke en, en forspiller, der sagde det? Maldini? Hvis jeg, hvis jeg, er nødt til at lave takling, så har jeg fejlet første omgang. Ja, ja, altså glidende takling. Ja ja ja, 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 præcis. Jo, det er rigtigt. Hvad er det Maldini, der sagde det? Jeg mener, det var Maldini. Nå, Vi kan, altså, den der med Kroos, den vil jeg lige smide videre på sådan en som Pirlo. Ja, ja, ja. Aldrig se set ham på 100%, brand. ja. Same. Jo, den det næste, var den, den kan jeg godt lide. Det næste, en Den næste halv jeg laver også lomme på. Øh, med 3D øh, er forsvundet. Spiller i USA, right? Gør han det? Ja, ret. Nej, var det ikke taget til... Ja, det var en sgu Jeg tror, jeg spiller i USA. Det er fordi, jeg pækker hele tiden. Nå okay Jeg tror der okay, står sådan noget okay. New York eller sådan noget Jamen det er fordi Den originale hedder også Matuidi eksisterer kun i FIFA Pretty much ja yeah. yeah. Pretty much den, den, den kan jeg godt gå med til Jeg har selv skrevet Jeg har en her Jeg selv har skrevet ned hvor for Må jeg lige hurtigt give til Matuidi Ja Kan du huske den der video Video med, ja, Det er faktisk mere Sarko Hvor Sarko han kører i sådan På sådan en scooter i Paris Og så kører han op ved siden Altså han filmer Matuidi Ja Og så er Matuidi bare sådan han tror, det er en fan. No, og så ser yeah. han Sarko, og så Sarko kameraet. Så sidder han bare og smiler. <laughs> det er så cute. Det, jeg kan godt huske, jeg. Det er virkelig fedt. Og det er langt, jeg set den endda. Jeg yeah. kan godt tydeligt huske, at nu at du siger det. Ja, det er banger. Det, virkelig. Og oh, det er så Virkelig cute. Det er fucking sjovt lavet. Ej, jeg får tænkt, hvis du kan til at gøre det. Ja, ja det, er godt. Det har jeg skulle betale penge for at se. Jeg har den her. Selv ned. noget. Selv på den. Øh, alle har glemt, at Victor Valdez spillede United. Oh, yeah. Lol, yeah. Ja. Det gjorde han faktisk. Han var der jo sådan, været en sæson eller sådan noget, det, ja. efter Barca. Bare sådan, oh, okay. Hvad det, sagde du lige efter Barca? Ja, efter Barca tog vi til Valdez til Manchester United og spillede en sæson. Gjorde han det? Jeg kan godt huske, han var det. Jeg, det, jeg, det, jeg kan se ham i United, tror jeg. Ja. Var det? Ja, det var, ja selvfølgelig var det efter. 100%. Ja, det var problemet. det da. Ja, selv at du har den reaktion Viser mig bare at Den er genial Den jo. er god ja, okay, den, er jo, okay. okay. den er perfekt at slut på os Ja det, det For så får, man, sådan We did it Vi havde en god en ja. Vi skulle også langt igennem Det er true altså, Det er true Altså den, ja. den var jo decideret banger Det er rigtigt Det var ja. stolt aldrig ikke Man venter bare lige en kæmpe spads Altså sådan Selvfølgelig Altså Det er jo rigtigt <laughs> ja, For det ja, derfor så på den måde ikke Du er nemlig det altså, alle, altså legit bare sådan jeg, jeg, var også bare sådan Jeg tænkte på det sådan lidt Jo What the fuck han var faktisk jo der Det giver bare slet ikke Jeg slet ikke få sammen i hovedet sådan, Jeg var også selv bagefter efter og google det For at være sikker ja. bagefter. Vil du høre noget vildt Ja også, Jeg ved ikke altså Igen Det er også, også et faktum, Men man tænker næsten at Det burde ikke være rigtigt Ja Auba har allerede flere mål End Alexis havde i Arsenal. Det det synes, jeg, det synes jeg er vildt Jeg synes Alexis Han var der i så lang tid Og han skruede Hver gang Ja Auba har været her i, Hvad to år tre? tre Ja, ja tre ja. år men jeg føler bare, grund til, at jeg ikke er så overrasket, det er fordi, at jeg føler bare, at Aubrey sådan hele tiden. Jamen, det, det være, altså, ja. han er jo bare vanvittig. Har du ikke set det der med? Han jo. er sådan, jeg tror der, jeg så sådan en, jeg mener, var sådan top 10 over mest scorende spillere i top 5 ligaerne siden 2009, og der lå Auba på den. Jamen, han har også alle sæsoner lavet plus 20. Præcis. Det gør det. han så nok ikke i år. Nu skal han til at have Hattrick om i hvert fald. han er da jeg, jeg lidt i han hvert fald. Er på 8, tror jeg. Det, han kunne godt nå det. Hvis han når det, så har han fandme The Real MVP Også fordi jeg tror næsten ikke Han er sikret at starte op til Åh oh, okay okay er det Anyways det var vores konspirationsteorier ja. Nummer okay. rigtig rigtig mange Nummer 55 Ja men jeg synes det er fedt Vi i det mindste sluttede på en god en Jeg ja. Lad os bare sige det sådan øh, Men ja det, Jeg ved ikke om vi selv skal begynde At gå i tænkeboksen Og så om vi kan finde nogle konspirationsteorier Sådan til fremtiden det kunne Og så køber vores egen Eller sådan noget, noget Ja så har vi en ny titel også jeg har kørt Kraus laver deres egne konspirationsteorier. Ja, præcis. Fordi <laughs> jeg har ikke på noget tidspunkt undtagen Mm. så sådan noget med Donnarumma, 20 år i, eller 20, ja, 20 år i 5 år. Mm. Men den er sikkert også et eller andet sted. Ja. Yeah. Det er sådan, jeg synes, der er sjovt. Og så, hvad var det? Newcastle ligge ude tror jeg, eller Burnley ud. Jeg kan ikke rigtig huske det. Oh, det jamen, den var også god. Men jeg kan ikke, ja. Det kan være, vi lige skal gøre i når, yeah. når vi lige mangler noget at snakke om. Så laver vores egen, hvor vi har sådan fem værre som minimum. Så det de yeah. er sådan ordentligt gode. Ja, yeah, ja, same, same, same. 100%. Yeah. Det går jo net fedt. Nu skal ja. vi også til sådan en lille leg. Ja. Men men du har noget, du vil komme ind med først? Nej, men det er bare sådan, jeg ved ikke, om vi skulle tage sådan uh, lige en lille hurtig sæk, men hvor vi bare snakker om random shit. Du vil gerne snakke om dine strømper, ved du ikke? Nå, nu du nævner det, så lad os snakke om mine strømper. De for det. <coughs> Velkommen til... Har det. du haft dem på før, dog? Nej, jeg har lige jeg købt dem. ah, oh, færdig, færdig. Så respekt yes. af det. Helt ny. Vi er sådan frem her. Der er simpelthen skib på. Skib? Der er skibe. Skib. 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 skib, skib. Der er ikke noget nederne. Der er også bare skib. Hvad? Ski Ingenting? Det. Nej. Skam. Ja, det, det, var, det var før han gik den vej. Jeg har faktisk købt nogle, jeg har, jeg har sådan købt sådan flere nye. Jeg så sådan en artikel med Mads Christensen, den anden der, bare fik folk meget hate. Hvad fik hate? Ja. Yeah. Det er fordi, han åbenbart altid udtaler sig om sit tidligere forhold, som han åbenbart selv havde udlagt. Hvad mener hun havde udlagt? Og så er det sådan, kom nu videre, du er til at høre på. Ah. Ja. skud Mads Christensen af, hey, hvis du nogensinde hugger mig op. Jeg kan we, we got your you back. På at snakke snakker om, om, snakker om hende så meget du vil, så længe du lige smider lidt spons den her vej. Ja. Støt 100% Hvis du ikke gør så er Du har fødselsdag Ønsker du noget? Skal du ikke sige at skal Man skal have ikke. <laughs> Hvad skal jeg sådan skal jeg sådan sponsorat Sætter heller ikke her? Hvad skulle jeg så? Hvad skal... Jamen altså ønsker du dig lige til bare med en strømmer? Nej, hvad hedder det? Æm... Pro problemet er jo, Jake, vi havde samme samtale ved jul. Jeg ved det ikke. Nå, nej, det er rigtigt. Du ønsker dig ikke ting. Well, altså jeg er ikke anderledes end dig, kan jeg nej. jeg sige. Åh, skal vi lige have det, Jake? Du har følt dig den 26. Mm -hmm. og den fredag. Puh. Hvad så? Hvorfor stod en mand der? Nå, så skulle du give mig kage. Skulle jeg? Og var du kommet? Selvfølgelig det. Ja, jeg ved ikke, hvad vi er. Der er nogen, der behandler deres følelser, som om de er dronning. Bare sådan, få mig. Okay. Ej, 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 jeg, sådan, jeg, jeg kan sådan, ikke engang gå med skole, fordi jeg skal bare, have, skal bare forkæles. Og, altså, jeg plejer også at holde fri på min første dag. Men det er fordi, min mor altid øh, tog med at spise på min første dag. Really? Ja, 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 Damn. Jeg fik også sygt meget helt fra i forhold Sådan Alle sammen vidste bare sådan, når Kraus har fødselsdag, og det er en hverdag, når der de kommer Kraus. Ja, præcis. de sagde så, at der går nok masser. Ikke Kraus. Blev du kaldt Mads? Nej, de sagde faktisk Krause, sådan fra syvende af. Det var der, really? Jeg Hedde du succes? Krause? Jeg, be, jeg blev kaldt Krause i, i folkeskolen, ja, 100%. Altså, lidt alle, hvis, hvis, jeg, hvis, jeg, hvis, jeg, hvis der nogensinde var sådan en reunion med sådan min, uh, min folkeskoleklasse, alle ville kalde mig Krause. Alle. What? Det, var, jeg lavede YouTube på det tidspunkt. Sådan, og, altså, havde ja, okay. succes med det. Succes. Jeg kender kendte, kendte men, altså, <laughs> jeg var med, at han tænkte, at Har jeg nogensinde sagt det før? Ja. Åh, oh, faktisk ikke. Du har nævnt <laughs> den enkelte gang, tror jeg. Ja, det tror jeg også måske to gange, Max. Hmm. Men uh, ja, så altså, jeg ved ikke, altså jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal ønske mig. Jeg tror aldrig, jeg blev aldrig noget sådan kaldt Jakob i hele min folkeskoleliv. Seriøst, hvad blev du kaldt? K. Nå, du blev kaldt K, ja det er rigtigt. Ja. K. Ja, vi havde en P og en K. Vi havde ikke nogen I, hvis du ikke end du lavede joken. Ah. Ja. Jeg tror det er meget fint, at vi ikke havde det. En kip. Ja. <laughs> nice. Ej, jo, der var også bare lige hurtigt give skud til, uh, det kunne jeg sgu da ønske mig, eller med Chelsea eller sådan noget. Ja, altså, den her. Banger. Jamen, jeg, gør det lige den. Den er ret nice. Ja, sådan en special edition, vi lavede åbenbart på grund af et eller andet Nike Heartland. Jeg ved ikke, om det er sådan noget anniversary eller sådan noget shit. Hvad står der? 100 bare? 180. Det er deres er Nike Air, Nigeria, du ved sådan. Ah. Yes. Og jeg har det bare sådan, altså... Nu, jeg sagde det til dig før, jeg kan godt nok lide vores tredje trøje. Men hvis vi har gået med den her, så er jeg da ikke glad. Den, den, er kun nok. Så jeg, jeg var bare sådan, skal have den? Køben. sådan noget special edition, er det sådan noget, bare falder for? Ja, jeg er lidt, jeg har lidt en sukker for det. Jeg overvejede også, for her sådan to måneder siden Så Arsenal de udgav sådan et special edition Emirates et eller andet yeah. Der fandt 3.000 af dem i verden Og oh, det, lign, det, var ikke, det var ikke Lego Det var samlet sådan Men det er lige en sådan størrelse oh, På sådan et Lego yeah, yeah, Fandt yeah, 3.000 yeah. af dem i verden Og jeg ved for eksempel La han har en af dem Og så hans navn står Ingridderet oh, og sådan noget Koster sådan 3.000 Oh shit okay Altså yeah. Jeg synes det kunne have været sjovt yeah. Men jeg tror det er sådan De laver den Og så snakker de bare om den igen Hvis det er sådan en ting De snakker om så kunne det være fedt at have. Ja, ja, enig. Men det er bare sådan, at vi laver den bare, og så nævner vi den en, Ja, det så kan jeg godt forstå. Så er det ligegyldigt ja. fedt, ja. Men, uh, jeg kan også se, hvad du mener. Du er ligesom de der, øh, de lavede der trøjer øh, med Pharrell, var det ikke det? Der var de basically sådan, det lignede bare, det var tegnet på. De lavede den med United, de lavede øh, den med jer. Den gad jeg godt have haft. Ja. den altså, gad jeg øh, virkelig godt have haft. De var virkelig, virkelig fede. Jeg er ked af, at de ikke lavede dem i Chelsea, så havde jeg købt instantly. Nej. Men altså, den var så grim, at den var fed. Jamen, du det. Fordi der var jo ikke noget, du kunne gå i. Nej, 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 nej men det var, sådan, det var bare så specielt, at sidde sådan. Ja, yeah, true, true. Det, det, er sådan en, der giver cloud, ja. føler jeg. Hvad er status ellers på strømper? Har du mange liggende Ud at købe nogle flere? jeg har så, altså jeg har, jeg har det til de næste to. Så hey. ja, okay. jeg, må ønske mig nogle flere. Det var, det var i hvert fald en god idé. Hmm. Til noget, uh, til noget. Ja, jeg kommer ikke til at købe det til dig, det Nej, faktisk ikke. Det er lige mig Ja. Jeg tror ikke, jeg nogensinde skal købe masker af strømper. jeg tror, det er ikke. sådan en ting, det kan være for den dig. Ej. Det kan også være, jeg ikke gør. Ja, det kan også godt være. Det er sådan, jeg, jeg vil ikke have noget imod at gå i det, men jeg tror, jeg gør det nok bare ikke. Nej, fair. Jeg kører den casual. <laughs> det er så kedeligt. det er strømper. Det skal ikke være. En... Det, er netop det, det skal være. Det er netop det, der skal være. Synes du det? Ja, ja det synes jeg selvfølgelig. Altså, han sloganet for strømmerne er jo, livet for kedeligt. Eller livet er for, hvad fanden er det? Eller med livet for kort til kedelige strømper, tror jeg det er. Det... Ja, så tror jeg, man går for meget op i det. Men ens liv bare omhandler strømper. Ja, sådan der corona-verden falder fra hinanden, ja, Jeg vil kede vi mig, det er ikke fordi, jeg tænker, åh, oh, strømpe, den kan hjælpe, well, jeg har Saga hængende frem, og så to andre, tror jeg, jeg, jeg bliver nødt til at bare, yeah, really? big up Saga, han er man bare god, med det. han er 100%. bedst til at være den premier league, yeah. oh, jeg ved, jeg har spillet for den, jeg har respekt at den, man okay. like, jeg bliver nødt til at sige det, men ja, uh, yeah, lad os komme videre, og lad os snakke lidt mere fodbold, mm. lidt mindre strømpe, og nu skal vi til noget, som, jeg tror det bedste, du forklarer, hvad der skal ske, for jeg tror faktisk jeg ikke rigtig, jeg ved det, okay, men vi skal snakke om Premier League på en måde Ja Og vi har lidt været inde på trend for os tidligere I forhold til hvad vi tænker der kunne være fedt for vores klub ja. Men du vil twiste den på en eller anden måde Ja Take it away Jamen altså jeg tænker at det kunne være sjovt at snakke om sådan Basically Hvis vi skulle have en spiller Fra andre hold Altså vi kunne, gå, egentlig sådan mange, I hvert fald bare de store hold igennem Så vælge en spiller vi gerne vil have fra det hold På vores eget hold så dig med Arsenal, mig med Chelsea selvfølgelig, og vi kunne også, jeg kunne tage Arsenal, du kunne tage Chelsea. Men man skal ikke bare tage den bedste, eller hvad? Man skal tænke, hvad der passer til en. Ja, det er nemlig det. Det er ikke bare at sige, jeg vil gerne have det brønde. Altså, det kunne man selvfølgelig godt sige, det er ikke det, men, men... Men, skal det så give mening sådan, okay, hvis du har taget Bruno, så skal du ikke tage det brønde? Eller... Det havde jeg ikke tænkt. Det havde den, du ikke tænkt. Så ja. man skal ikke så sammensætte det. Nej, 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 præcis. Eller? Det er mere bare sådan at sige, vi tager et hold og så siger vi, hvilken spiller føler du vil, altså hvem vil du bare synes vil være perfekt at have på dit eget hold. Okay, så hvis man sådan tager Arsenal, de må lave én transfer kun. Ja. Så vil jeg sige, hvis vi startede sådan med City, så tag én spiller derfra, så skal du ikke tage udgangspunkt i, at du har taget ham her fra City. Eller hvad? Altså i forhold til, når du så kommer ned til United. Nej, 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 præcis. Så den, den, bliver reset for hver hold, du snakker om. Ja, ja, det er jo afhængigt, det er ikke som du siger, når nu har jeg taget Bruno, så kan jeg ikke tage, ja, for eksempel KDB. Mm. Okay, det, det kunne være sjovt. Det kunne være sjovt. Hvad, skal vi bare tage den for tabellen af, så? Det kan vi gøre. Hvad tænker du, uh, City? Er det bare det, røg, det brønne, der vil følge ud? Eller er der noget, Ja, jeg vil, jeg vil gå med Ruben Dias. Jeg tænkte fordi, også, du han, burde tage Dias, ja. Ja, det vil, altså, bare, oh, oh, bare det vil jeg, at, jeg jo faktisk ikke. Få ham dernede. Nej, det, ikke, det er egentlig jeg også er Han Er han venstre venstrebindet? Ruben Dias? Ja. Uden faktisk selv. Fordi vi har jo både Pablo Mari og Gabriel. Ja, det ved jeg ikke. Så. Godt spørgsmål. Ja, well, jeg, jeg, jeg synes 100% også Chelsea, han vil hjælpe det meget. vil han, ja, una, una, Er, er det sådan en spiller, I har været interesseret i, ved du det? Det ved jeg faktisk ikke, nej. det. For, for den ønsker. kom jo lidt ud af ingenting. Ja, fordi jeg troede, jeg, ville, jeg kendte jo allerede til ham. Jeg vil gerne spille i Benfica, hvis det kommer. er så tænker, fem jeg, jeg tror det er 65. Ja. For Ruben Dias mm -hmm. tænkte, um, at det er City. Ja. Yeah. De giver, de giver de beløber. Ja. Men really? Ja, jeg var også lidt overrasket. Og så, man ham, og så er han sådan, hold, han er fuldstændig over top. Fucking sindssygt, ja. Okay, Ruben de det giver mening. Andre sådan good shots, hvad med, hvad med sådan en midbank konstellation med kan til Gündogan. Mm. Med Havertz foran. Gündogan kunne være sygt, men det er først fordi Det er nu han har begyndt at performe Det er true altså, Tror er du sådan... han kunne komme på over 12? Eller nej ikke bliver også og øh, kunne, kunne han blive 12 Altså han fortsætter i hvert fald ja. Men der skal altså... Har han været bedre end Bruno? Øh, på det seneste ja Så er det Brunos mål Det var sindssygt ja, hey, Det er, det, det er også lige meget <laughs> Hvis vi kører for City Ja øh, yeah. oh. Jeg pff. Skulle det være gønt Nej, jeg, jeg, synes at ikke, at er dum med Gündogan Nej. For jeg synes, han kunne udfylde sådan ham Thomas Parti kunne være sindssygt. Mm. Men jeg kan også bare, jeg havde historikken på, øh, på de brøgne sådan skade og sådan noget. Ja. Det er faktisk lige før jeg siger Cancelo. Ja, jeg var også selv lidt inde på ham. 100%. Fordi sådan, de i 100% han vil være sindssygt og sådan noget. Ja. Men skal jeg heller ikke hype ham for meget op. Men både Smith Rowe og Ødegård har fyldt godt ud. Ja. Og de, sådan, de, de skaber ikke alle de der tusind chancer og gør noget individuelt som de brøgne kunne. Men de giver pladsen til andre til at performe Ja siger. Jeg tror Cancelo Vil være next level I stedet for den der bumsebælder Og <laughs> Okay andet. Så jeg, siger faktisk Cancelo I stedet okay. for bare gå med et oplagt Det Ja Ja, ja, ja det, var, det havde jeg slet ikke tænkt over Jeg ja. var tænkt Da vi nævnte Det var sådan Nå, jeg skal se hvordan jeg fjerter det Bruyne ind Ja, lige Og så minst. ender jeg med Cancelo Ja, det, jeg rated Men jeg ja, okay. er på det andet Ja, fair øh, Manchester United Ja Hvad har du der? Harry Der Nej, det er jo så nemlig det, Altså være Bruno det bliver nødt til at være Bruno. Jeg siger også bare hurtigt Bruno til... Ja, yeah, det er altså ikke så meget at komme efter. Nej, også fordi sådan, sådan, sådan en som Juan Bissaka imponerer mig ikke specielt meget. Ham vil jeg helst ikke have i klubben. Nej, men også bare fordi højrebakke er ikke lige præcis en position, vi mangler. Ej, ja, det er noget, vi mangler. Ja, okay. Så. Ja, I har Rich James. Det er det, det, lige før, jeg kunne finde på at tage Harvey Chelsea, faktisk. hey, let's go. Ja, Bruno, My han guy. er next level. Han er yeah. next level. Præcis. Og han er så meget bedre end de andre i forhold til. At... Nu gik jeg ikke med det Bruyne før, yeah. fordi De Bruyne, han er bedre end Cancelo, selvfølgelig. Men kan se lov stadig for mig så meget bedre end Wan-Bissaka. Ja. Offensivt i hvert fald. Ja. 100 Øh, Lester. Ja. Noget du? Oh. Nddi så du om den anden dag. Ja. Vi har bare par til... Men kan kæft, hvor er Ndidi god. Jeg, ja, var, ja, jeg, jeg, selv indstillet lige Ndidi. Det vil være sindssygt, egentlig. Ja, for ham dernede. Han er, han er, han er sindssygt. Han er så hjerne. Han kan noget. Og så bare vildt, at de bare har solgt kancer så har de bare fået Andidi en ind i stedet for, at der bare har været sindssygt. Mm. Jeg troede, da de hentede ham der Nampalis med at han ville være sådan den nye Kanta. Ja, open it, ikke? Han var ikke rigtig noget specielt, men en fucking vanvittig. Ja, jeg vil så også give charter til Ricardo Pereira, ja. i en højre bakken. Mm. Synes han er så god. Det Der er ja. lidt uheldigt med skade. Og så James Madison. James Madison, For nøjes, han spiller. Fuldstændig. Skulle, Skulle vi vælge? Ja, true. Ja. Og oh, vi kunne jo næsten godt bruge en ny centerback, altså i stedet for David Luiz. Ja. Men det var sådan, Igen, Fofana var der sammen med Saliba Og ja. Saliba var bedst Og vi får Saliba tilbage til sommer Så jeg tror Også mm, Madison eller Pereira det selv, selv, selv Tillemans skulle være et shout Ja, helt sikkert Og Lester har et godt hold Lester har mange sådan virkelig gode Ja, Jeg vil sige James Madison Okay Liverpool Liverpool Virgil. Ja, det, den er kedelig den her Men men Van dig Dijk. Van ikke Dijk, ja. Godt så, videre Ved du hvad? Jeg tænkte sgu lige der er godt shout, jeg slet ikke var inde på med City. Ederson. Ja, det, det, det tænkte jeg også, men så er det sådan, at, ej, jeg gør det lige, lige nu. Men for jeg kunne jeg godt forstå det, hvis det var. Det er sådan lidt, ja, yeah, fordi jeg har det ikke noget imod, men de, men, men der er bare, altså, du ved sådan, man står alligevel og tænker, er han sådan langtids, altså, ja. sådan på toppen. Altså, der vil Ederson jo bare gå ind og være fucking mand ved det. Præcis, Ederson, han er også bare den bedste med fødderne. Ja, præcis. Og det kunne vi godt bruge, fordi vi vil så gerne spille ud bagfra. Ja. Så Ederson er nok også min nummer næsten min nummer to efter Cancelo. Ja, det forstår jeg godt. Ja, han ville jeg, han skulle jeg give shout til på City, men ja. Øh, uh, ja, yeah. hvis vi hurtigt tager uh, Chelsea, så tror jeg faktisk, at jeg går med Rhys James. Ja. Det, det ham vil jeg rimelig godt have. Det respekter jeg. Øh, uh, West Ham. Ja. Skal vi tage nogen, der hurtigt? Kunne vi Su bruge Suchik? Ja, det, det, skal være Suchik. Jeg tror, vi kunne godt bruge Kufal, eller det... Tufal hedder han. eller Rice i hvert fald. Ja, det er ikke Rice, true. Ja. Øh, ja, jeg, jeg synes, varligt. det godt tjener, for jeg er godt sjovt, at jeg får jer igen højre bakken. <laughs> mm, jeg synes også bare, han er sindssygt dygtig. Ja. Tottenham, hvis vi springer dernede. Uh. Er det, kunne I bruge sådan som Kane? Vil han ikke være en rigtig god oh, Chelsea-spiller? jo, det ville jo være perfekt. Jeg synes virkelig, Kane kunne være en god ja, chelsea det, kunne det, være. det, var mærkeligt at se med trøjen. Ja, altså, ja, det er faktisk sjovt. Ja. Kane er sådan en spiller, jeg ikke ville kunne se ja. nogen anden trøje end Tottenham. Men jeg har set ham i Arsenal, tror jeg, Så. Ja, okay. Men selv det nu vil bare... Altså. Ja, true. Det er simpelthen mærkeligt. Det se, så... Ej, det er faktisk... Ej, what the... Jeg er slet ikke, jeg er slet ikke se ham. Hvad med Højbjerg? Ja, men... Det ved jeg ikke. Ja, altså, selv også fordi bare fordi Auba så sig bare spille kant ja. Harry Kane kunne være sindssyg for i godt af ja det forstår jeg det er sådan siger man ikke sådan der, der, har vi lidt alt det der Martinelli Peppe Auba ja. Så sådan vi har kanterne ja, ja det er med en og deres højre bak imponerer mig ikke Uriah eller med altså, øh, har sådan ikke så ud nej så har de bare hentet ind og bare slet ikke slet ikke, spillet jeg ved ikke om ja. han bare fungerer i femmandskunde ja det kan godt være øh, højre bakken svarer på Alonso ej. Mm, Nej. En dumbbelle. Bunde var for lavt. Ja. Bale. Ikke det. Ja. Til sidst skal vi så smide Arsenal ind. Det kan vi godt. Hvad har du? Er der nogen, du tænker? Damn, er det er faktisk ret god. Ham kan jeg godt tænke mig. Saka. Ja, okay. <laughs> Men så alligevel... Ej, jeg, vil, faktisk sige, øh, altså, hvis jeg skal komme med sådan det, den er måske også lidt kedelig, men, men det, altså, det er mere fordi, en historie bag. Altså, Auba har jeg jo i så mange år øh, gerne set i en Chelsea. -trøje. Det er sådan helt tilbage. Jeg, jeg, undrer mig altid over, det ikke skete. Ja, så altså, jeg, jeg, kan huske, der var jeg lavet Auba kende, det var i FIFA 13, hvor han fik et, øh, et team of season kort fra Sandy Shen. Og siden der har jeg bare fuldt Auba, så til det bare var sådan, altså, jeg vil bare gerne, så gerne mm. se min i en Chelsea-trøje. Og så var det jo, der var lidt rygdøvende på et tidspunkt, så endte vi så bare Morata ind i stedet for, I for Auba, og så var jeg sådan lidt... Ja. Yeah. fuck. Så altså, Aubba har jeg altid gerne vil se en Chelsea-trøje. Var der ikke også noget med, at jeg læste en rygte om, at Chelsea, vi har sådan... Altså, vi havde forhørt os om muligheden for at købe Aubame jeg Som... tror også, I har i hvert fald prøvet, jo. Ja, fordi der var det jo der, han var i tvivl om, han ville ja, præcis. Blive. Ja, men så valgte han så... At blive jeg ved. tror jeg ikke, han nogen til mig sig til Chelsea. Nej, nej, det tror det jeg ikke. Jeg. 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 kan godt forstå, at I prøvede. Men fuck, jeg gad det godt, mand. Altså, Vanvittigt spil Jeg er, lige, jeg så ligeglad med hans rekord, den er fuldstændig spiller. Hvad med, hvad med og Thomas Partey? Ja de er fordi også... ikke udfylde Noget oh, specielt i Det er de også Det, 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 det er sådan lige De der to positioner du ved Det er jo midtbanen Og, og, og centerback 100% Men grund til at jeg siger Saka så hurtigt Det er bare fordi Jeg synes han er Saka han er så fantastisk han er bare Underholdende nekler. at se på Og jeg kan ikke Jeg kunne ikke nyde det På den måde Jeg nej, nej, det er ikke... <clears throat> gerne vil Altså Det er jo ikke, ikke sjovt At se ham score det der Lobmål mod os Altså Jeg vil se ham score det For os altså, ja. ja Jeg tror også Jeg, jeg tror ikke rigtig Jeg nogen gang indser hvor vild Saka han egentlig er ja. Fordi jeg bare Han har bare altid sådan hele, hele hans karriere Der har han bare sådan været i Arsenal Og jeg bare World, han er bare vores nu bare bliver bedre og bedre, bedre. Ja. Hvor andre De sikkert ikke rigtig har fulgt med i Arsenal Og nu kigger de bare Nu starter han bare hver kamp Og ja. bare god hver kamp Og så videre 100%. Så Okay, færre på Kaj Saka Det havde jeg faktisk ikke engang forventet Du vil sige Nej, Men okay. Igen, det er nok bare fordi Jeg ikke, tror ikke jeg ved Hvor meget andre, egentlig også ja. synes, hvor god han er. Okay. Men det, det synes jeg var et sjovt lille indslag. Hvis I har nogen derude, hvis sige er fan af nogle klubber, fordi jeg tænker jeg, ja. Så smid endelig, bare sådan måske de forskellige øh, hold og så videre. I kan bare sådan skrive navnet på klubben og så navnet på spilleren. Fordi, ja, I behøver måske ikke sådan noget, altså hvis I Leicester lester eller sådan noget, så skrive, altså en Jack greatest. Fordi selvfølgelig, det giver sig selv. Ja, ja, hvis ja. vi kan komme med noget lidt anderledes, noget uortodoks, og så i hvert fald bare topklubberne, ja. det kunne ellers være sjovt. Men øh, ja, jeg synes, vi kom, vi kom godt omkring. Vi var forholdsvis enige på nogen. Ja. Og forstående over, for, hvorfor du vil gå med, hvad du vil gå med. Ja, 100%. Øh, og jeg synes, det var ret sjovt at overveje. Sådan noget, det vil jeg aldrig nogensinde tænke over. At jeg faktisk på en måde hellere vil have Cancelo end Kevin De Bruyne. Ja, præcis. Det, jeg, det havde jeg ikke tænkt over, før vi Nej. startede det anslag. Så fair, det var meget sjovt. Let's go. Nu bliver jeg nødt til at give shout -out til Man Like Neymar. Ja. Bare direkte spring ud i det. Ja. Han er simpelthen fantastisk. <laughs> Han er blevet skadet Hvor er han? Ja Pretends to be shocked What? Ja Februar? Damn Nej Det vil sige at for 15, 6. gang nu de sidste 7 år Er det så meget? Jeg tror det er enten 5 Ud 6 år Eller 6 ud 7 Nej hvad er det? Jeg kan faktisk ikke huske det Det er sådan helt ekstremt Han er meget Misset Fodbold Altså stoppet med at spille fodbold Eller været skadet Eller sådan noget På hans søsters fødselsdag oh, nej Som er den 11. marts så er der lige en måned til. Yeah. Nej, der er stadig skadet med en måned. Ja. Yeah. Øh, det det synes lige præcis, jeg er ret vildt. Og yeah. vi var inde på det så sent som i sidste yeah. uge, tror jeg. <laughs> det er faktisk rigtigt. Det der med en konspiration eller en upopulær holdning, at Neymar var sådan i top 5 nogensinde eller sådan noget. Ja. Yeah. Og så sagde jeg, det kunne han måske have været, men grundet mentaliteten og så videre, så vil det altid, altså så vil han aldrig nogensinde være mulighed. Nej. Burde måske lige nævne, at han er oprigtig skadet. Er Altså, det siger folk jo. Okay. Bare inden jeg bliver slændert fuldstændig. Ja, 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 Men ja, folk er, siger, at han oprigtigt gik ud med en skade i løbet af en kamp med efter okay. Svinds takling og så videre. Okay. Derfor så synes jeg bare, at det, det passer mit agenda bedre, ja, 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 hvis 100%. vi bare lader som om, at han bare misser, ja. som han plejer. Præcis. For nogle gange så er det jo mere bare i stillhed, hvor han lige laver snigeren bare sådan, åh, oh, jeg spiller ikke. Ja. Så, men ja, PSG, de skal møde øh, Barcelona. Ja. Uden Neymar ja. Det kunne have været fedt at se ellers Det gør jeg også godt Ja præcis Det, også fordi... det er så itændet ved Neymar Du ser frem til at se det så bang, sådan, Og så sådan Så er han bare væk, sådan, ja. bare væk. Ja. 100% Det er skuffende ja. Men uh, Will Neymar Han er helt klart deroppe af Som nogen må man tænke Det kunne være blevet til mere Ja det synes jeg også Og de, Han har stadig opnået ting Ja Det kan du ikke rigtig komme ud om Nej. Han kunne have opnået mere Det kan stadig nås mm. Det tror jeg ikke Kommer til at ske For han har allerede, allerede tjent så mange penge ja. Opnået han, har, han vandt vel, James, lige med Barca, gjorde han ikke? Ja, han traveled med dem jo i 2015. Ja, præcis. Ja, præcis. Så han har ikke rigtig mere. Så skal det være... Ha. Nej, han lavede en afgørende paninke straffespark af Copa Medica. Ja, det er rigtigt. Så ja, oh, det, det er kun syd. VM, der er tilbage. Ja. Det var sygt, at han lavede en Ja. Hvis vi skal prøve at smide nogle navne ind, så øh, bliver vi nødt til at komme ind på nu. Frauds i fodbolden. <laughs> ja. Ja, ny segment Ja faktisk ikke. Og så bare om fem uger Så sidder vi Nå boys Vi skal have mælken igen Ja Fodbold frauds fredag Så er på en mandag Men det lyder fedt i fredag Ved du hvad der trigger mig? Boom Lige hurtigt skud. begge lund. Han får altid lørdagskylling, right? Ja Han får det aldrig om lørdagen Det Det er fraud Det er kæmpe fraud Det er fraud Det er ekstremt fraud Vi burde hive mere retten for fraud Han får det altid om fredagen Det gør man ikke Nej Det gør man ikke gør man ikke. Jeg tror, han har aldrig fået dem lørdag Det er sygt. Det synes jeg også. Det er også meget. Det er det ikke. Men vi skal videre. Snakke om nogle flaws inden for fodbolden. Talenter, der kunne have blevet sådan noget. Folk, der har gjort noget dumt. Lad os starte Neymar 1. Men Mentaliteten har ikke altid været der. Nummer 2. Mario Balotelli. Ja, den er god. Den bliver vi nødt til at nævne. Man ja. mennesker smider dartpil efter ungdomsspillere. Ja, præcis. Oh, Balotelli. Han er en sang. He's a striker. He's good at darts. Så synger de. Really? Ja, Hvem synger det? City fansene. Gør det det? Ja. Yeah. Damn. Den der friløb, han havde. Kan du huske den? Hvor han vender rundt og sparker med hælen, oh, og ikke rammer der, bolden. på der skinner vi ham ud lige efter. Ja, yeah, præcis. Jeg tror også bare, det tjekker, at du bare kigger på ham bare sådan. Really? Really, man. <laughs> really? ja. Yeah. Så Barlow <laughs> så vil jeg helt klart smide dig op af. Men Barlow, altså, det er jo også sjovt, fordi ligesom Neymar, altså Barlow har virkelig sådan nogle unforgettable moments. Helt okay, Kamp mod Tyskland, EM. Jeg husker det tydeligt. Vanvittigt. Tydeligt. målene, altså vanvittige mål. Og så, øh, hvem kan jeg glemme? Barutelli. Eneste og sidste af hans karriere. Sindssygt. Sindssygt. Ja, fra City. Well. Yeah. Måske også i hans. Jeg ved det jeg faktisk ikke. Ved det ved jeg ikke. Ja, Barlow, Barlow er et veldig godt shout. Mourinho's historie omkring Barutelli. Den yeah, var legend. Precis. Find klippet, hvis det er, fordi Mourinho han har en god historie. Bare fortæller. søg på Mourinho Balotelli, så kommer den frem, som ja. også det er den fedeste historie. Det er historie. Tid, historie. Opsummeret, Balotelli har gul det første halvleg øh, og de har ikke nogen spillere på bænken eller sådan noget. så Mourinho brugte 14 15 minutter i pausen på at snakke med Balotelli. Sige, ikke gør noget dumt. Anden halvleg ikke gør noget dumt. Provokerer de der, ingen reaktion. Øh, en forkert kendelse, ingen reaktion ikke dum. Jeg kan ikke skifte dig ud. Jeg er tvunget til at bruge dig. 46 minutter. Yeah. rødt kort. Rødt kort, præcis. <laughs> det er så sjovt. det er seriøst den fedeste historie. Og <laughs> altså for den måde, han leverer det på Mourinho. Mourinho, han er så genial til det der. Minute 46. Red card. Red card. <laughs> <laughs> det er så godt. Det, det er genialt. Genial. Ja. Andre vi lige vil lige smide ind. Det Jeg tænker, at noget, vi gør i fremtiden, det er One Season Wonders. Ja. Så dem skal vi ikke smide ind. One Season Wonders, og vi sad, sad ikke også sammen på et tidspunkt at lave en, et segment, der hedder uh, Will Never Forget. Det er det samme. Det er det samme som One Season Wonder. Det synes jeg. Okay. Når jeg tænker Streets We Never Forget, så tænker jeg Mitchell. Og når jeg tænker Mitchell, så tænker jeg One Season Wonder. Ja. Okay. Ja. Ja, det er tænker fordi jeg ønsker at forberede mig på med på andre, fordi jeg føler virkelig, der er mange. Jeg føler også at der er mange. Hvad så ikke lige komme sådan? Hvad nu hvis jeg nu sådan en kodesma? Kunne yeah. det, ikke være, kunne det ikke være blevet til meget mere, end det gjorde? Måske. Mister Yderside. Det kunne det måske godt. Jeg synes godt han kunne godt... Være... han kunne ikke have noget samme... Måske... Jeg synes ikke, Narni kunne man måske smide lidt ind. Ja. Men jeg synes, at Koresma jeg var et større talent. Ja, men Koresma havde virkelig meget... Altså, han, han er en spiller, der havde altså, footballing ability. Mm. Altså, han kunne... Han kan kunne syge, syge, syge ting. Shit. shit. Ja, ja, præcis. Men ja, ja, han var sådan... Fuck, lad altså os bare fest lidt og sådan noget der. Ja. Sådan lidt lig ligeglad. Hvis vi tænker sådan lidt Arsenal Chelsea igen, det kan eventuelt komme til, hvis jeg har nogle oplagte. Ja. Jeg tænker tilbage og sådan lidt... Ah, nej, jeg skal også passe på, hvad jeg siger, for det der med noget skade og udlægger, det er noget helt andet, når det, det mentale. Tænker du Torres? Nej, Okay. Jeg, tænkte, jeg Nelson og Eduardo. Åh, oh, ja, selvfølgelig. Ja. Jeg, vil ikke sige Diaby, fordi det var skadet ligesom Eduardo, så det kunne jeg egentlig også have sagt. Diaby kunne have været sindssyg. Men det, det gør ham ikke til et ja. fort. Nej, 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 det er noget andet, jeg skader. Det, det er jo. også derfor, jeg, havde dem i hovedet, ja. sagde dem og tænkte, jeg skal ikke nævne dem, fordi de faktisk ikke forts. de er bare uheldige. Jeg tænker på, altså når jeg tænker Chelsea, jeg ved ikke, om du havde nogen med, med Arsenal. Ikke sådan, kunne have været endnu bedre. Jeg synes, hver gang så synes jeg bare det er skader Så er ja. det Wilshere, ja. Så er det Ramsey ja. Så er det Boardo Så er det Nielsen Så er det Diaby Så er det Rosiski Kæft okay, er der ikke mange Ja <laughs> <Yeah. laughs> øh, Jeg vil måske World Måske Club sige Selvam. Nej, Nå, okay. jeg vil måske sige Nasri I Ruby Nej hvad ved Han var meget Nå, god Okay okay far. <laughs> Nasri ja, ja han Jeg også følte sådan... Nasri kunne blive endnu bedre Hvis han, ja. hvis han ikke var taget til City Ja Hvor det jo sådan lidt Måske begrænset med spilletid Men du var sikker på at vinde Premier League Ja Og tjene gode penge Ja tjene sindssygt gode penge ja. Jeg tror Nasri han kunne blive ekstremt god Men det er igen Lidt af det franske Hvad med sådan en som Ben Arfa Ja det, Jeg følte 100% Han mm. Det der solomål han lavede i 12 Tror jeg det var Hvor han ja. bare tager bolden fra en bane han eller bare Miu -miu", Bang afsted Præcis Det blev alt Jeg ved ikke hvad han laver nu Han er sikkert i Frankrig eller sådan noget Men jeg fandt laver det ikke <laughs> Det er også bare sådan Han er sådan en typisk fransk spiller Du ved den der lidt attitude Ja præcis sådan... Den der med, den franske mm, mentalitet De bare oui, oui. sådan lidt Afgangsen rammer uh... Når du rammer boksen Så gider du ikke rigtig mere præcis. Jeg tænker, hvis jeg skal tænke til, så tænker jeg på Mutu. Ham, jeg ja, Mutu. Uh, ja, romaneren der. Ja, uh, ind var vraget. Basically bare ødelagde hele sin karriere, fordi han ikke kunne holde sig fra the good stuff. Ja, altså han var så god, at Mutu. Ja. Altså Fiorentina, hvor han bare, Altså, der var så meget potentiale. Ja. Yep. Og det er vel trist næsten, at han kunne være den bedste romanske fodboldspiller nogensinde. True. Hvis man tænker, ja. bort for Harti, måske. Men altså, Muto, han var kæmpe talent. Det er jo en spiller, der virkelig bare på egen hånd har smidt alt, hvad han havde. Det føler jeg også lidt. Ja. Du nævnte Tortoise. Er, de, er han i fraud-kategorien? Nej, det er han heller ikke. Og der ville folk jo netop også komme ind på know. hans skade. Altså, han havde en skade lige når han skiftede til os. No, okay. Og mange egentlig siger, at allerede efter den skade, der var han lige et halvt år i Liverpool cirka. Mm -hmm. Og allerede der var han faktisk ikke så god. Uh. Så det er derfor, at folk nogle gange siger, at det var ikke i Chelsea, det skete, det var sådan lige inden, og vi henter ham så bare tilfældigvis på det tidspunkt. Men, men alligevel, ej, Torres er ikke en fraud på den måde, fordi Torres er jo en stor spiller. Mm. Altså en af, de, en af de største navne i, i Premier League angriber historie. Men, men han er i hvert fald en spiller, der er sådan... Man tænker, det kunne være blevet til mere. Det kunne være sådan en legende, altså top, top, top ja, han ødelagde top, meget af hans status ved at være så dårlig i Chelsea. Ja. Man kan sige, han reddet meget af det ved hans Champions League. Ja, ja, præcis. Men ja, altså han blev jo lidt et meme, selvom han egentlig var... Ja, United var afbrænderen, det var sådan en ja. klimax. Præcis. Det er svært at komme tilbage fra den. Efter at han ellers bare i Liverpool havde været fuldstændig sindssyg. Ja. Ellers, åh, der er nogen, hvor man tænker, de kunne godt have været... Nogen, der har talt op til at stå for eksempel Freddy du. Ja. det, det det er jo bare sådan navn, der var nogen. Det forsvandt bare. Men ja. det er jo meget før vores tid, føler jeg. Altså, det er i starten, hvor jeg begyndte at spille fodbold. Det var vel 07 eller sådan noget. Jeg synes ja, det, har også været lige en mit i hvert fald. Ja, så Freddy du, han var helt op. Er der andre? Jeg synes ofte, man tænker angriber. Er der ikke en eller anden, hvor man tænker, det er bare den bedste forsvarsspiller? Sådan. Men igen, så, sådan en som Bellerin, hvor jeg tænker, han kunne blive den bedste bag i verden. Ja. Skade. Korsbånd og så videre. Ja, det, jeg, jeg synes faktisk, det er svært det tænker mig lidt, fordi det, jeg tror også, det er sådan en, altså, jeg glemmer til at se kommentaren. Hun er, jeg her. tror, kommentarfeltet kommer til at blive rigtig, at rigtig hjælpsom, fordi vi har ikke rigtig sådan, vi tager den på gefylen, jeg ja. synes det gør podcasten, at det podcasten lidt sjovere. Mm. I stedet for at vi sidder og tænker, har vi bare en masse navn, så tager vi den derfra. Her der sidder jeg sådan lidt, jeg synes, vi har virkelig ramt sømmet perfekt på ja. rigtig, rigtig, rigtig mange. Men der er helt sikkert nogen derude, hvor man tænker, det er for eksempel ikke skader, ja. der har gjort, at de kunne bl blive endnu større. For eksempel Adriano og ja. og sådan noget. Præcis. De var jo uheldig med skader mm. Kunne være blevet next level Hvor jeg føler sådan Ronaldinho han var bare så stor Det kunne være blevet til endnu mere ja. Men jeg vil ikke kalde det fraud for okay. Fordi han nåede stadig at blive sindssygt okay, han, god Ja han også bare varmig. Men der var stadig meget chill og meget fest og alt Ja det, ja, der. det var der Ingen uh, tvivl Så hvor, hvor, går grænsen for frauderi og så videre mm. Et eller andet der er oplagt derude Og vi skal ikke tænke manglende talent oh, Hvis du for eksempel i Evobi og Walcott og det der <laughs> Som ikke har haft skaderne <laughs> Nej. De har bare ikke været gode de nok De bare shit ja, ja. Selvom de er talt op Det skal være en eller anden sådan Hvor man tænker det kan blive det største nogensinde. For eksempel et skifte, der ødelagde det. Ja. Eller et eller andet. Hmm. Hmm. Det er svært. Jeg, e, jeg, typisk, hmm. færd, vi har også været igennem en god del, så det er ikke fordi, vi skal sidde og f... nej, finde navn sted. Det tager bare sådan, jeg ikke lige komme på. Ja, nu er det bare hmm. princippet om, vi ikke lige har ham den oplagte. Ja. Ham, der lige kan spejse det hele op. Præcis, fordi så er du nemlig også inde på sådan en som røg, Gytte igen skader. Uh, Rubinho. Uh. Er det sjovt? Det var faktisk så godt sjovt. Jeg synes, Rubin er et godt sjovt. Faktisk er virkelig godt sjovt, ja. Kæft, var han en god mand. Ja. Han var eddermed med og Han var fornøjelse at se på en fodboldbane. Ja. Han er, det har spillet spiller, der har været i så mange store klubber. Real Madrid, City, Milan. Ja, yeah, true. Det er tre giganter. Men måske ikke lige så meget City dengang, men stadigvæk. Han, han var, han var, han var faktisk en del af det der sådan... Så det er ham, CD fans prøver sådan den dag, hvis du kalder dem plastikfans, bare sådan, I så Robin, jeg så Rubinio spille. Ja, sådan, okay, så du er ikke helt fake, men du var der stadig. Det er sådan ja. noget, Mertz sige. Det er sådan noget, og Mertz, åh, oh, jeg så Elano og sådan noget. Og oh, Santa Cruz, var så god. <laughs> <laughs> Jamen, ham der, hvad havde de ikke også en svensker på midtbanen eller sådan noget? Øh, det kan jeg sgu ikke lige huske. Det de havde Adam 15. Johnson. Åh <laughs> okay. oh, ja, yeah. he likes kids. Well, man kan sige, han nydeliggjorde ret meget, Adam Johnson. Ja, yeah, det er rigtigt nok. Han var så ja. bare ikke en spiller, der var særlig god anyway. Nej, nah, men han var en engelsk landsholdsspiller jo. Ja. Yeah. Og så var han sådan, nej, nah, de der 15 år der de er faktisk ret nice. <laughs> så lidt, lidt en sås mand. couldn't keep his hands to himself. Nej, ligesom Selena Gomez. Og ligesom, øh, hvad den hedder, øh, Portugal, the man. Uh. Feel it still. Eh. Uh, Can keep my hands to myself. Hvis er det der, Selena Gomez har den fra? Can't keep my hands to myself Nej, det er ikke det, hun har det no Du kan I'm godt sige den samme sætning i to forskellige sange Damn, så hun har faktisk bare stjålet den Men, det... hun har fandme gerne at stjæle mit hjerte Det har hun, hun aldrig gjort Hvordan kommer vi ind på sine gummis Fordi være hun har lavet en her. sang, der hedder Hands to myself Ja, yeah, ja, yeah, no put sin hands on me. Same. Same. <laughs> For <laughs> For sake, den? Jeg ved godt hvordan vi endte der. Lad os bare lukke den her. Ja. Lad os bare Lad os gøre Lad os, godt, lad os Jeg, tror, jeg tror, det er bedst. Ja. Øhm, men ja, kom til at endelig, hvis I har nogen derude. Øhm, men ja, jeg tænker næsten, det er på tide, vi hopper ind og snakker lidt Premier League her. Ja, det tager et helt... Er true. det ja, jeg, jeg føler godt, at jeg kan sige sådan nogle ting nu, uden at være sådan lidt... Ej, må jeg må helt nok glæde mig at sige sådan noget, fordi jeg har en kæreste. Hvad er det så? Hold nu op. Simon han har sagt, at han ikke engang har en kæreste. Ja, jeg ved godt, det jeg kunne nok godt have sagt det anyways, men nu, det føles bare lidt, det føles lidt anderledes, føles lidt... Du føles mere fri. Ja, du er fresh, du er fri, du flyer, du er helt din egen, ja, Ingen som dig. Uh, Broken free. Single, ready to mingle. Ja, okay. Hit me up, ladies. R Rated du min uh, japan j mm. har jeg lavede to på en podcast. Mm, har du lavet, hvad var den, sagde du egentlig for? Ja. Yeah. Hvad sagde du? Fresh, free, fly, helt din egen, ingen som dig, jeg tror, jeg skal komme Det er jo langt. faktisk en banger, når man tænker Jeg har faktisk ikke hørt den lang tid Okay, faktisk en sidder tid banger Nick og Jake også, de havde bare nogle bangers Det har vi, Vi har faktisk også en banger her på podcastet, JK ja, det Er det mig? Nej, tænkte med på vores jingle Til det, vi skal til Men det. Well Ja, okay I see Ja Men ja. hey Velkommen til Premier League med Cross JK og, oh, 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 oh. Okay. Jeg skulle så sige, at jeg lavede noget unexpected, men det gjorde du i hvert fald. Det, det gjorde jeg ellers. i hvert fald også. Hold da op. Uh, noget, der også er unexpected. Ja, var det det? Jeg ved faktisk ikke, om, hvor langt tilbage vi skal. Men. Er, det, er, er det Liverpool der er den første? Det er det vel. Eller har der været nogle kamp inden da? Har det? Vi optog tirsdag, gjorde vi ikke? Jo. For det der er super bagul. Jeg ja. husker ikke, om sådan Leeds, de slog Palace 2-0. Om det øh, har været en tirsdagskamp. Der jo, derfor, jo, det har det faktisk været. Ja, har vi været inde på jeres kamp mod Sheffield? Må ja. To? ja, det var vi, var vi. Ja, ja, det var vi, det var vi. Men ja, Leeds, de slår Palace ja. 2-0. Og jeg vil jo lige sige til folk, der er med, fordi jeg ser, at vi får kommentar på det, og i stedet for bare at svare jer alle sammen, så siger jeg det bare lige nu. Det er fordi folk spørger, hvilken app vi bruger til at predict. Nå, ja, det giver mening. Appen hedder Kiss My Score. Altså på dansk, kys min score. score. Ja, ja præcis. Kiss My Score på engelsk, inde på, på App Store, Google Play, whatever. You og vi ikke betalt for det her. Det er vi faktisk ikke. Nej, det Givet vi bare. Jeg har yeah. skrevet til dem. Jeg ikke svaret. Ah oh, det, det er trist. Jeg vil bare have en enkelt sponsor. Ja, yeah, En enkelt. Hvis vi bare, prøv at tænge, bare kunne tjene en lille smule på det her. Please, en, en eller anden. Yeah. I derude. Bare vi betaler for de her monster. Og det der booster der. Ja. Og det burde vi bare ikke. Og det burde vi ikke. Trist. Hvad er du så mange visninger, vi får? Hvis vi får sådan 3.000 på Spotify. Det er ikke så mange. Men, altså, det er næsten nok til top 50. Vil ja, jeg synes, er sygt når jeg tænker på. 20. Prøv at tænke, hvis vi ikke uploader på YouTube. Ja. Vi får måske 20.000 samlet Plus klipsen oveni ja. Det må i hvert fald være top 20-25 i Danmark Det burde det være Det burde det være Ja det skulle det være Hvis man lægger et platformen sammen og sådan noget Ja ja præcis. Og vi sidder her og betaler for vores egen monster Det er svært med. Nah Nah Violation 100% altså, så sidder der bare folk derude, der ikke engang råd til en monster. Nej, <laughs> <laughs> uh, <Ja, Anyways. Ja. Nu synes jeg, vi skal til noget, der er rigtig, rigtig spændende. Ja. Du så kampen gå ud, hva'? Ja, yeah. jeg så kampen, JK. Uh, det her. Det var voldsomt. Ja. Yeah. Uh, der var et debut til Kabak. Ja. Yeah. <laughs> og jeg ved ikke, hvor mange um. flere kampe han kunne få. Uh, if I speak. Leicester vinder 3-1 mm. mod Liverpool. Skruer tre mål på 6 minutter. Der er fuldstændig ødelag Liverpools, på nogen måde, sidste håb om et mesterskab. Yeah. Uh, og journalisten, der igen bare spørger. Ødelagde det også Jeg for top 4 hvor efter Klopp siger Really? Ventede du så lang tid på at stille mig så dumt et spørgsmål? Ja. Hvor jeg tænkte Well Alt jeg ser om Klopp i sidste uge Det blev bakket op Det blev Ja 100% Altså jeg selvfølgelig rest in peace med uh, Mami og sådan noget Ja det er det virkelig trist Men det giver ham ikke ret Til at behandle alle journalister Som hånddukker Nej nej Hvorfor taler men... han ned til dem alle sammen? Jeg kan også Altså Tobias kan godt forstå det Jamen Jeg er enig Er det et godt spørgsmål? Nej men vis nu lidt professionalisme. Yeah. Alle får de spørgsmål. Yeah. Bare forestil dig Lampard og Teta, hvad de har været udsat for. Yeah. Solskjær, hvad han har været udsat for. Der yeah. er ikke nogen, der har svaret på de spørgsmål på sådan en nedladende måde. Nej. De har nok tænkt, come on, overvej hvilken situation vi står i. Yeah. Tænk nu lidt, altså vi har lige tabt Stil et ordentligt spørgsmål Vi gider ikke svare på det der Vi ved ikke om hvilken situation vi selv står i Og Klopp han var sådan Er du dum eller hvad Er du dum eller hvad Han dropper ice kid Skud det, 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 synes jeg simpelthen bare er så forkert Men det er jo sjovt fordi Og sådan har han altid været Ja jeg synes der har Jeg synes det er mere På det seneste er det blevet virkelig virkelig stemt Men det er jo fordi det er kun nu han har modgang er... Alle de andre gange Klopp har haft modgang Der har han været på samme måde men Det er tænker bare fordi Også jeg... i Dortmund Jeg kan godt lide Klopp Alle kan lide Klopp Men det er fordi der aldrig er modgang i Liverpool. Okay. Der er aldrig modgang i Klopp eller i hans karriere og så videre ja, okay. Så man ser aldrig den dårlige side af ham Det er alle at folk kommer frem og sige Det er at lige så snart han får den dårlige periode Så ser man at han også er en dårlig taber Heldigt mm. for ham så taber han meget sjældent ja, okay. Men han er fantastisk når man vinder han er åbenbart forfærdelig når man taber Åbenbart ja Og det var også sådan et man åbenbart Men ja det, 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 synes jeg godt at den kan pakke væk Men der var jo det der andet interview efter kampen Hvor han blev spurgt om det var slut med titel Altså title race Eller om de ligesom overgiver titlen det ved jeg ikke, om og jeg han kigger bare ned sådan, yes, siger han så bare, oh, wow. iskoldt, ja ja, der var lidt ikke mere ved det, altså han indrømmer bare, at Liverpool ikke vinder tit i år, men det, det gør de heller ikke, nej nej nej, nej men det er bare vildt, sådan... ja. ja, men også fordi, kigger man på kampen, lad os ikke den, Leicester de vinder 3-1, mm. men Leicester er ikke det bedste hold på banen. nej, Liverpool er det bedste hold, ja. deres presspil var var fænomenalt, Trent mm. Alexander Arnold, hver gang, at de lagde et cutback til Kasper Smeichel, ja. så sprinter han 30 meter frem for at dække afleveringen af til All right. Hvem end der lå venstre bakke? Ja. eller sådan en eller anden. Og han fik den hver gang, følte man. Eller pressede bakken til at have den ud til indkast eller sådan noget. anden mm. Deres spil var godt. Ja. De, der var ikke rigtig noget galt. Nej. Udover at de ikke rigtig scorede mål, så scorede de et mål. Ja. Fremragende mål. Det du godt mål. Altså den assist der for ja. Firmino. Ja, det, det, er det sådan, kan noget. du kan lide at se. Det kan noget, ja. Sander, der rammer målet. Placerer den virkelig godt. I stedet, ja, for stedet for at gøre noget dumt. Ja. Så ligger han bare en iskold sidder på. Du giver mig lyst til at gøre noget dumt. Uh -uh. Nu vil jeg i gang med at lave den Musik musikpons. Og det, så tænker man, okay, nu har jeg på at styrer på det. Kan man fortjene foran. Mm -hmm. Og igen, individuelle fejl. Ja. Vil du vinde mesterskabet, så laver du ikke individuelle fejl. Nej. Og det der faktisk sker, det er, at han fra som blev lavet om til et frispark, og så skulle du bare på frispark. Ja, yeah, præcis. Hvor, det var sådan lidt... Ja, den er, den er svær, men det er også bare sådan, Madison gør bare det, at han skal, han smider den ind i mixen, hvor det er ubehageligt. Den, den er svær for, ja. for keeperen, svær for forsvarsspilleren, fordi de ved, okay, render jeg den af, så kan der være selvmål. Ja. Alt det der. Ja. Den er svær, det er godt sparket. Og det, igen, det er også bare dumt. Var det Thiago eller Trent, der begik det frispark? Jeg tror, det er Thiago. Det kan jeg ikke huske. Ja, som ja, faktisk var på straffet, så blev det givet tilbage. Ja. Ikke det smarteste. Nej. Jeg tror, at han sætter sin ben ud. Men, øh, it it well, chancen for, at de kan komme tilbage, den er der. Mm. Og læste er et hold, der kunne potentielt komme med og som top 4 og, yeah. og så videre. Og nærmest på lige fod med Liverpool, som tænker, okay, ude af bane, et point, det kunne lade sig gøre. Yeah. Og lad os tage det. Lad os bare ikke gøre noget dumt. Lad os eventuelt prøve at gå så 2-1, for vi har været det bedste hold på banen. Og så kommer der en lang bold. <laughs> og så løber Kabak og Ellison sammen. Yeah. Og var har de tæret den? og skruer det mest vardigagtige mål. Ja, yeah, jeg <laughs> det, du, du føler bare, det er sådan, kun vardig, der skruer sådan mål. Ja, yeah, enig. Og så, bank derfra, så, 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 giver de op. Så falder de fra hinanden. Yep. Og det der, det mentale også kommer i spil. Fordi så, bank, så lægger et bare en bold i dybden til barn, så lægger den ind, og der var bare ikke noget. Nej. Er det ikke så, det sejler, der mister den? Det skal nok og passe. Og bare give op. Ja, faktisk, jeg, faktisk, kan ikke huske det, der mister Og midtbanen, der er lidt fanget ud af position, og... Ja, men det var også bare, altså, ja, yeah. Det lignede bare Liverpool at givet op på det tidspunkt, altså Leicester der legit bare så nemt ja, ja, kommer var, igennem. Ja, det var nærmest hver angreb man tænkte, at ja. de kunne gå ned og score nu. Ja. De scorer så til 3-1. 1. Hvem synes du har i fejl på øh, 2-1 måneder? 2-1 måneder, jeg synes det er Kabak. Okay godt nok, der er jeg enig. Der er mange, der blamer dem på Allison og siger, at han men aldrig skal derud. Det, der irriterer mig ved den, det er, at jeg tror også, det er fordi, at det er sådan meget hot og hate på Allison lige nu på grund af hans kamp før. Det er så nemt at blame ham. Ja, ja. så jeg tror, det er nemlig sådan, det er sådan en klassisk case. Det er, ligesom, det er, ligesom, hvis Kepa laver en fejl nu, som måske ikke rigtig er en så stor fejl, men fordi man kender Kepa, for at faktisk bare sådan, nej, nah, Kepa fucking shit igen. Som hans seneste mål, han ikke sådan der i mod, det var sådan et eller der, der i Katteborg eller sådan noget, hvor det var. Jeg tror stadig vandt det der skud, der kommer lige under Kepa hans højre arm eller sådan noget, hvor han kaster sig for langsomt ned. Det kan jeg ikke engang huske. I kom bagud, og så lavede I så comeback. Det er sådan et par uger siden. Vind? Det var ikke her. Det var sjovt nok ikke mod Barnsley. Jeg har mødt hold inden da, hvor det, Kæber stod. Det er ikke, nu tænker på Krasnodarsen Darsen for lang tid siden. Nej, nej, nej. Vi, det er legit et par uger siden, hvor jeg, jeg mener, at I kommer bagud, og det er sådan et skud ud i hjørnet, der er lige under Kæber sammen, og man tænker, okay, han burde have taget den. Men fordi det er Kæber, så bliver det snakket op til at kæmpe drop. Tænker du ikke på Brighton-kampen? Siden i starten af sæsonen? Nej, vi skal lidt kun på uger tilbage. Nej, det kan jeg slet ikke engang huske. Det er sygt. Men ligegyldigt hvad, så, ja, altså, så er jeg enig med det, du mener. Altså, yeah. det, og det, jeg tror, det er det samme, der er sket med Allison. Det er nemlig sådan, at, at nu er det sådan lidt, nej, Allison, ej, igen, han laver en fejl, selvom jeg føler, altså, jeg føler ikke, at Allison gør noget forkert. Han kommer ud til den. Det er jo bare godt, det han gør. Det er jo det, den nøjer får det jo, så meget respekt det for. Det er Allison altid gør. Han kommer altid ud til den. Ja, det er jo bare sweeper-keeper, der kommer ud, og at, altså, Problemet er jo også, at vi ved ikke, hvad der bliver snakket om, fordi vi ved ikke, om, om Edison har råbt. Det har han. Men det, er den, jeg er 1000% sikker på. Det er svært ved at være tro på, at han ikke har i hvert fald bare råbt, I got it, eller whatever. Er det, jeg ved ikke, hvad man siger sådan eller på, på engelsk. Men, ja, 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 ja. men du nævnte lige keywordet engelsk. Ja. Kan bare ikke engelsk. Shut up. Det er jo det, altså det er jo det der kostede det. Ja, men det, det, er, noget, det er en budget undskyldning. det er han... jo den rigtige undskyldning. Det, altså, det er ikke en godkendt undskyldning, men det er jo det, der er grunden. Nå, ja, ja, han har ikke forstået, hvad Alisson har sagt bag ham. Han har hørt ham. Han har hørt noget, tænker jeg. Ja, det må han da. Og så har han bare tænkt, altså det kan være, at han bare tænkt, okay, get it out. Okay, jeg skal få den væk. Jeg prøver at gå efter den. Mm. Sådan noget andet. Ja, det er også svært at sige. Men, men i hvert fald, jeg synes, at Alisson gør det, han skal. Og at Kabak så bare vælger at stå i vejen, det fandme er fandme uheldigt. Ja. Yeah. Og ja. Yeah. Det, det, er en individuel fejl, der igen koster Liverpool. Yep. Ikke blot point, men sejren. Ja. Skulle måske have valgt Mustafa alligevel. Hey. Ja. Yeah. ja. Yeah. Det er tre nederlag i til Liverpool. Og det er inden Leipzig. Ja. Går de videre mod Leipzig? Jeg er svært ved at se det ske. Hvis de ryger ud til Leipzig. Hvis Liverpool ryger ud til Leipzig, så har de ikke mere spil for den sæson. Andet top 4. Hvad gør man så? Går til top 4. Ja, <laughs> yeah, jo. Sør, sørg for ikke at gøre det mere altså embarrassing, end det er. Altså lige prøv at høre, fam. Hvis vi slår Newcastle i aften, and I have my doubts, så rykker vi over Liverpool det er helt i tabellen. Det er helt vanvittigt. Hvordan fanden kan det altså gøre? Vi er lige kommet fra at have fyret vores træner, og har været nede i et hul. Altså, og nu ligger vi potentielt over Liverpool. Selv hvis vi taber, så ligger vi bare et point bag dem. Mm. Altså, det, det kan heller ikke slage en fortælling sammen. Altså, jeg jeg tænker også, at de slår os, fordi Callum Wilson er blevet skadet. Ja. Det er ikke et Newcastle-hold, I ikke slår. Det, det burde det, det, ikke, det, være. Ej, det burde sgu ikke være. Det, man kan sige, når det her både klipper podcast ud, så er den kamp selvfølgelig langt overstået. Ja, så kan men, lidt mere Hvis Liverpool ryger ud til Leipzig, og de bare ikke ligner det samspillet hold, er, altså er vi tæt på at sige, at Klopp han skal på porten skal fyres? Fordi favorit på odds PT, han er nummer et i Premier League til at blive fyret. Mener du det? På en eller anden side. Jeg ved ikke lige, om det er alle sider. Men jeg så en eller anden odds side. What? Han er den, der giver mest. Eller wow. mindst, det er det synes jeg nok. Det, det er egentlig lidt overraskende, Altså er vi, er vi der, hvor man sådan... Jeg sagde jo, jeg sagde jo på tid, for noget tid siden i et podcast, at lige, jeg tror, de kunne tabe resten af deres kampe den ja. sesong, og han ville ikke blive fyret. Men den er nok være. Pro problemet tvivl med, tvivl med Klopp, det er, eller med fodbold generelt, det er bare, at træneren kan være så fredet. Ja. Men lige så snart, at spillerne stopper For mm. at for nærmest at spille for træneren, ja. og mentaliteten slet ikke er der i hovedet på spillerne, det er den eneste mulighed det er fyretræneren yep. Du kan ikke sælge hele holdet Nej. Øh, men man skal bare have det der med med well, De har ikke Van Dijk Nej. De har ikke hvad hedder det? Jo, de har ikke Jo Jones De har ikke Joe Gomez De har ikke Matip. De spiller aldrig rigtig stærkt til at Men jeg har stadig bare sådan Det er Liverpool Det er ja, stadig ja. Mané, Salah, Firmino Ja ja 100% Det er Fabinho, Thiago alt det der Det er Trent, det er Robo, det er Allison. Det er jo ikke en undskyldning for at tabe tre streger. Nej, det er det ikke. det, det skal det simpelthen ikke være. Altså, men jeg er klar over, at Liverpool, altså også bare fordi, altså, man skal huske på, at Liverpools forsvar har været vigtigt, fordi det med, at du har Van Dijk og Gomez tilbage, som er to hurtige forspillere, mm. gør, at Trent og Robo faktisk kan skubbe længere frem. Det har de lidt svært ved nu, fordi, ja, det, du har Henderson og en, der ikke kan tale engelsk ned i yeah. forsvaret. Og så også bare det faktum, at Trent heller ikke bare ikke har været god nok. Ja, så. det er rigtig nok. Det er jo det værste, vi har set fra mm. for Trent. Men jeg synes, ja, altså, jeg synes ikke rigtigt, at man kan komme med undskyldninger, at de end of efter det tre streg, og så bare altså kollaps et eller andet sted på den måde de gør altså det kollapser mod City kollapser mod Leicester personlige fejl som du ja. siger altså og, og, ja og nu er vi ude i de røger ud af Liga øh, altså lige eller lige koppen røger ud af det cup'en er det var det til United Ja, jeg fik ikke kommet til Jeg kan ikke huske, hvordan det var til League Cup. League det ved jeg ikke. Det er faktisk en er faktisk en cup. Og så har du Premier League, som Klopp ville selv ud at sige. Done. Vi er ude af title race. Og så har du så Champions League, som det må være det, de går all in på nu. Det skal det jo være. Det, skal det kunne de. redde deres altså, men de kan ikke vinde den. Nå, nej. Men... de kan ikke, hvis de vinder Champions League, så er det færre play. Men må jeg så høre dig, rører Klopp? Nej, og jeg synes lige så snart snakken bliver taget op, så Facebook, mig. Okay. Jeg synes, det er til grin, at snakken overhovedet er der. Enig. Fordi det, det, man kan ikke helt sige det, ligesom med Venger og sådan noget, og Ferguson, at de aldrig var fyringsrådet, fordi de var Arsenal, de var United. Ja. Men det er sæbem ikke langt fra Klopp, han er hul. Enig. Det, altså, det, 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 det synes ja. I, jeg, synes det er respektløst. Ja. Men jeg kan godt forstå, at man sætter spørgsmål til nogle forskellige ting, som peger tilbage på træneren. Ja. Men at begynde at snakke fyringstrådet og club out, jeg kan ikke sætte mig ind i det. Men det er okay. klart, folk de er bare sådan, der er noget galt, det skal ja. fixes. Vi kan ikke sælge truppen. Hvad gør vi så? Træner? Fyr træner. Ja, yeah, ja. Yeah. På nogen måde, jo. Men når det er klub, nej. Så langt kan jeg slet ikke gå Men uh, Will, ja... Yeah, Good luck til Liverpool i Champions League. Det yep. får I brug for mod et svært hold som Leipzig. Yep. Røg ud af spændt på, hvad der sker. Yep. Men alt i alt, behold nu bare klop. Stå yep. sammen som en enhed. Hvad er det, man siger i Liverpool? er work walk alone. Bevis det. Præcis. Og så øh, hiv top 4 hjem, hvis I kan. Men øh, ja, hvad siger du? Klop out? Nej, fair. Nu skal vi lige tilbage til en masse andre kampe. Ja. Fordi der er spillet en masse kampe. Mm -hmm. Og den næste her, jeg kan sige, jeg har 1-1 uh, i Leicester Liverpool. Kunne være gået hjem. Oh, jeg predicted 2-0 sejr til Liverpool. Ja, yeah, <laughs> præcis. uh, Palace, dem sagde at de vil vinde 2-0 over Burnley. Nå, okay, jeg gik med en Burnley sejr. Det er også på 1-0 godt nok, men... Uh, ja, de de var -0. 0 -0 ja det var en 3-0. 3-0? Burnley er et weird hold. <clears throat> det er de virkelig. Ikke så meget at sige om den kamp. Jeg var dog spot under det næste. Ja. Ja, 3-0. 3-0 til City. Til City. Jeg sagde kun 2-0. Ja, yeah, det var domination. Det var det. Det var Guardiola, der bare viste så kom Mourinho Ja Og Mourinho prøvede så heller ikke Nej Det havde man måske heller ikke forventet Det gør han aldrig Det gør han ikke Ikke længere i hvert fald øhm, Men ja, den anden træner, 0 til City mm -hmm. De kører dem over Ja Gündogan Insane yep. Ederson assist Ja, præcis Gündogan Seriøst, det han laver Davinson Sanchez Min damer og ja. Kan vi få et minut stillhed For Davinson Sanchez Hold lige overvej Altså, det er ikke bare En spiller Der lige brækker anglen Han falder Fedt Flat face first. Face altså, åh. Og hans arme de hænger på siden bare Det er en mand Altså han, Det lignede at det var sådan en sniper Der skød ham Eller sådan noget fuldstændig man, Han var færdig Det er Det er Altså når jeg tænker sådan Forsvarsspiller der bliver sat Så tænker jeg altid på Bo Messi og Bo ting. Og bor -ting. Ja. Det er det nye den der Nøj hvor blev han Det var så Det var, det var stændig så stændig ekstremt <laughs> ja. Oh, ja. de kørte dem rundt Og de viste hvorfor de er det bedste hold I Premier League PT, Og hvorfor de vinder Det engelske mesterskab Ja var der straffe? Det synes jeg ikke. Nej. Jeg synes ikke, at Emil Højberg han begår straffespark. Jeg synes også, den er svær. Jeg synes, den er tynd i hvert fald. Ja, det er den. Øhm, men alt i alt, nej, synes jeg ikke, at jeg er straffet. Men jeg synes, det, jeg synes, det er gengæld Edersens assist. Det er vanvittigt. Det var decent. Har du, har du set det der straffespark? Ederson vil jo gerne op og tage det. Nej, det han, giver mening. Han går sådan op på midten af banen, og så Bernardo Silva sprænder bare ned, som så bare sådan, jo, fat, du, gå, væk, gå væk, gå væk, du skal ikke. Det Ej, svært det er også bare sygt, fordi jeg gad godt se dig som spark, fordi jeg føler, at han er eneste på det hold, der kan sparke spark så altså, Rodrik sparker, og Loris får jeg sådan altså en hånd på. Ja. Det, var ikke, altså, det var ikke godt sparket. Jeg vil, jeg vil også gerne se dig som spark. Ja, det kunne være sjovt. Den næste kamp vil jeg gerne undgå at se igen. Ja. Den endte 0-0. Brighton, Aston Villa. Ja, og Martinez, ved... der stod fuldstændig fenomenalt. Ja, fuldstændig sindssygt. Altså, det var det var nok en af de bedste keeperpræstationer den her sæson. Jeg ved ikke, altså det var Brighton skal være virkelig ked af ikke at gå derfra med med alle tre det point. Det skal de. Og ja. det havde jeg ikke forventet inden kampen, lad os bare se det sådan. Jeg kaldte 1-1, så jeg var på med en ekse Ja, jeg kaldte 1-0 til Aston Villa, hvilket nok ikke lige var ud fra den kamp, Og okay. havde været fortjent. Men uh, ja, Big up, Martinez, det er fedt at se at ham gøre det så godt. Mm -hmm. uh, og spændt på for Aston Villa, hvor langt var de sådan kan holde ved, fordi det her det er jo så vigtigt et point. Ja når de ikke har fortjent et point. Ja. Så at få et point, det er bare alt, afgørende 100%. Uh, Wolves, de vinder 2-1 over 15 Der får der shit nederlag i streg Det er virkelig, virkelig skidt at sådan Også fordi, at det er Wolves, de taber til Som, som er shit er Men en... jeg havde faktisk Wolves til at vinde 2-0 Du havde koldt Wolves sejr Jeg havde sagt 2-1 til Southampton Jamen det er Sarf Hamsen, der har 5 i streg ja, Så vil jeg godt, at du vil tage Wolves ned Men, men... men Wolves har så også bare taget sådan Altså, de har spillet lort i sådan 40 år <laughs> Ja, egentlig Det var også en, måske en bold prediction Men uh, ja, Southampton det er et hold i frit fald Fuldstændig Men Fuldstændig. igen Vi så det så også Hvor de taber 9-0 øh, Sidste år til Leicester Kommer tilbage ja. Og så kommer de en god periode Og sådan noget Det kan være at det er ved at Falde helt fra hinanden når de måske hænder 14 Eller sådan det vil... ja. You never know Nej. Øh, Men mentaliteten Den er der ikke helt Det er den ikke øh, Mentaliteten Synes jeg også fejlede Hos Manchester United I den kamp mod West Bromwich Ja det gør den øh, Den ender 1-1 mm -hmm. United vil være utilfredse Men de kan måske også kun blame dem selv Ja og så et eller andet sted, så tror jeg også, der er nogen, der sidder og tænker, yes, Brom, jeg skulle godt have vundet den kamp. Ja. Du så den ikke, hvad? Jeg så ikke kampen, og øh, så var man bare fordi hele... Var, var, det om lørdagen, eller var det søndagen? Det var søndagen, right? Det var søndag, ja. Det var i går. Ja, der var jeg... Øh, ja, åbenlyst også er jeg virkelig trist, så jeg lå bare og sov hele dagen. Ja, fair. Så jeg har slet ikke set noget fodbold den dag. Men øh, lad mig sige, da jeg sådan kom lidt op senere og lige skulle tjekke live score, og jeg så, der stod 1-1 mellem West Brom og United, jeg var sådan, let's go. Ja, jeg kan sige, at Maguire, han havde et hovedstød på stolpen i sådan 94. -snit. Og der har jeg faktisk set... Sindssyg redning. Ja, yeah, John Stone. John Stone. Han, han ja. What? Hvordan Men jeg vil er, så også sige, jeg tror, det, er, at jagten, de han hedder foran, yeah. brænder to kæmpe chancer. Og Seriøst? den ene, hvor han sådan basically takler Maguire, ja. og så får han en friløber. Fordi Maguire sejler, jeg tror det er ham, eller Lindeløf, en af dem, okay. sejler rundt ind i eget og så skal de give det skub med en dobbelt redning, hvor man tænker, og det er så med 10 minutter igen. Oh, hvor Maguire han nemlig bare ligger sådan noget og håber for frispark. Får ikke frispark, så prøver han at sådan prikke den rundt om det giver. Ja. Han tager den, den, kommer op i luften, og han skal sådan bare hætte den ind i tomt mål, og så det giver for lige hånden på. What? Den kunne lige så godt, og så kommer der så efterfølgende et indlæg, Ej. hvor han helt fri foran målet, ja. yderside over. Og så har de også en to mod en, hvor Ainsley, Mel og Niles, lidt mærkeligt at se West Bromwich, basically bare skal ligge et helt standard indlæg igen, og så fyrer han bare alt for meget fart på yder ydersiden, så West Brom kunne ikke, godt have ikke, scoret tre, ja. nærmest fire mål. Jeg kan bare hmm. se, at uh, Conor Gallagher lavede det sidst. Ja. Chelsea-Lowen. Uh, Chelsea ja, ja. mm, alt i alt, så lige for et point, jeg er retfærdigt, men også fordi boldbesiddelsen og ikke skal vise, at det ja, afgøre ja, ja, ja. en kamp. Men jeg ja, er nødt til de sad på alting. Jeg har dog set uh, Bruno Fernandes mål. Det Ja, Bruno's er mål var fremragende. Sindssygt. Altså, det var virkelig, og endnu en ja. luksjor sidst. Ja. Han, er, han er godt nok varm, luksjor. True. En mand, der også var varm. Ja. Det var Magai. Udover på at han var varm igen. Okay. Pia emerick og første ja. Premier League hattrick. tid. Altså, jeg er ikke fordi han har været Premier League i sådan 40 år, men ja, første han, Premier League. Han lige vil have mange mål. Ja, han har aldrig han har lavet mod Valencia i Europa League. Wow. Aldrig lavet Premier League hattrick. Holy shit, my guy. Ja, yeah, man like Auba. Skud. ja, øhm, yeah, det var en fremragende kamp, og det var så vigtigt for ham. Ja. Øh, det synes det første mål viser bare ren klasse. Øh, venter fuldstændig på, at han bare kan skyde den igennem forsvaret. Venter på, at man rykker. Mm. Øh, hvad hedder han? Marie Målmanden for Leeds? Ja, Marie. Ja. Han har godt nok virkelig ring. Jeg kan godt lide, du siger, at venter på, at man rykker, som om det er FIFA. Ja, men well, det er jo det, Auba, han gjorde. Ja. Han ventede på, okay, lige så snart, at han tror, at jeg skyder langt, så skyder jeg kort. Uh, ja. Det var basically det, han gjorde. Øh, og så, ja, score han også 2-0 straffespark mm. øh, på Karisaka, der får det. Han fik faktisk to straffespark. Det andet det blev trukket ja, tilbage. det ja. Og jeg kan, jeg kan forstå begge vinkler, fordi ja, du kan lige tage telefonen her. Så kan du se det her. Ja. Det, altså, du betyder ikke, at du vil tage den, eller kan Nå. du se det? Nej, okay. okay, okay. Vi får et drabspark, han fløjter det, og ja. så bliver det trukket tilbage på vare Og det er jo rimelig upopulært, til at med alt, hvad vi, hvad vi har været igennem de sidste par uger. Ja. Og der var ikke rigtig, rigtig sådan nogen, der forstod hvorfor. Men, det kan jeg egentlig godt se. Ja. I ja. sidste ende, så blev den trukket tilbage. Okay. Og så fik vi så straffespark to minutter efter. Men man kan sige, med alt det, vi har været igennem med dommerne og var, så vi sjov nok ikke tilfredse. Nej. <laughs> men med de vinkler, man så, så kunne jeg godt sådan sige, okay, uh, det lignede ikke et straffespark. Så ser jeg den her vinkel med, med benet, der tydeligvis Lina flækker. Clear, straffespark så synes jeg, at der er tydeligt straffespark. Også fordi Saka ikke rigtig typen, der smider sig. Nej, okay. Så det gjorde han så to minutter efter, efter han blev flækket ja. af giberen. Uh, <laughs> så vi fik straffespark alligevel. Ja. Men jeg var sådan, åh. Oh hvis det skulle være sådan, sådan endnu sådan yeah. en en vare ting og så videre. Men ja, jeg, lige meget, det var ikke det vigtigste. Hvad så? Altså, jeg, så, jeg, kunne bare se, at Leicester scorede, eller lige scorede deres to mål sådan, Ahoj, basically det bagud 4-0. Ja, yeah, vi gør det så 3-0 med Bellerin, godt powermål, og så anden halvleg starter, op og for et hat trick, Smith Rowe. Fuck sig, det er sådan <laughs> en af dem, der var han sådan, ligesom Saka. Ja. Yeah. Det var bare omvendt. Uh, Smith Rowe, han skyder på mål, elendigt skud, kommer op og bare flyvende og hætter den ind. Mm. Og så laver han sit første okay. hat -trick. Og så stopper vi ellers fuldstændig med at spille Man kan bare se spillerne i de ting bare Benfica Jeg skal ikke skades den <laughs> er vundet ja. Ikke gøre noget dumt ja. Stille og roligt Bang bang Og vi rammer stolpen to gange Og har nogle halve chancer osv For aldrig scoret, Og så skruer lidt på what, Et dårligt forspil af ballerinen ja. Og dårlig opdækning af ja. Saka følger ikke sådan at mand Louise er ikke rigtig klar på det Så det de på en hjørnspakke. 4-2, aldrig rigtig tættere på en 4-3, og føler, så det var bare sådan, vi stoppede med at spille, okay. og lå dem ind i kampen. Det var, det var, lidt dumt, men man kan godt forstå, at de tænker Benfica, fordi Premier League er slut, for os, der er ikke noget at komme efter. Nej. Vores, næste, altså vores kampprogram på de næste 14 dage, det er, det er Benfica, City, Benfica, Leicester. <laughs> altså, det, er, ikke, det er ikke sjovt Og vi har ikke Paratag Og vi har ikke Tierney så alle har sådan et, okay jeg skal ikke så jeg skal ikke gøre noget dumt Nej. Så, Men ja, Ødegaard startede, synes han gjorde det rigtig rigtig godt Det er godt. Gør et samspil med Saka mm. Og øh, vi, vi vandt Og det, det er jeg bare glad for men, ja. Øh, ja, det er ikke en køn anden halvleg, men i sidste ende så vandt vi Og det predicted jeg faktisk Det gjorde du ikke engang Nej, jeg sagde 2-2 Ja, jeg sagde 2-1 mm. Så altid ikke, altid ikke Ja, ellers så var der den sidste kamp Ja, det var Overraskende. noget vi ikke havde predicted Fulham vinder 2-0 ja. Everton Seriøst jeg, ved ikke, jeg ved ikke hvad der er med Everton De har så gode muligheder For at gå op Ja der er virkelig Højt, højt til loftet Gode spillere Gode træner Jeg føler at hver gang jeg ser dem Så er så jeg, jeg er skuffet Hver gang jeg ser Everton Fuldstændig skuffet ja, altså, det, er, for, det er som om Det går, er, det går så, mig, så irriteret at se ja. ja Og det er bare sådan Så lader du Så lader du Josh Maja Legit skurken Fra Sunderland til dig score to mål mod dig. Hvad laver du? Først ja. og fremmest. Ej, jeg vil så også sige, at det var et dårligt keeperspil på 2-0-målet. Ja, ja den rammer det. jorden inden, ja. men han må ikke, det må ikke give mål. Nej. Det, det. Jeg kan ikke engang huske 1-0 lige nu. Det er vel der, hvor han giver rapost, og så sparker... Var det 1-0? Var ikke 2-0? Jeg ja, er faktisk i tvivl Hvilket der var 1-0 eller 2-0 målet Raposten er ret sikker på, at det 2-0. Det kunne du godt have ret i. Jeg er ikke sikker. Men det Nå, er også lige meget. 1, -1 mål var jo bare et tab ind, så... Ja, okay. Eller har det været 2-0 I hvert fald, det er fuldstændig ligegyldigt. Everton taber. Ja, præcis. Dumt. Det er det. Og jeg er, altså, jeg, jeg godt lige matcher jo. Så jeg synes det, jeg sagde jo, da vi snakkede transfers, du gav det er godt for ham. To baser. Ja, han der kommet i gang. Ja. Øh, Everton, altså deres top 4 chancer. Ja, altså, det er jo sjovt, det er jo, at, at det, de, ser, de ser smallere og smallere ud, men at de ender til dag, Everton, altså hvis de vinder deres, Lad os sige, at vi slår Newcastle, og Everton så også vinder de to kampe, de har. Så de i, har stadig kamp til gode? Ja, så ligger de jo, så ligger de top 4. De ligger ja. de i top 4, hvis Præcis. to. Så skal du ikke tage til Fulham hjemme. Præcis, men deres næste kamp, den er mod City. Well, okay, så den taber de. Ja, så, det, så, vi skal nok lige regne minus 3 point fra ja. deres maksimale. Øh, hvad med Fulham? Kunne de overleve? Altså, jo mere jeg ser dem, og de laver også nogle af de her resultater, så ja, men problemet er, at jeg tror, det er for sent. Jeg tror også, det kommer for sent Fordi jeg. den, der ligger over dem, det er sådan nogen som Leeds, og det er sådan nogen som Burnley, Brighton, Leeds, de ligger Palace. Er det, ja, det gør de så ikke mere. Jeg... De lå os, men nu lægger vi over dem, fordi vi vandt. Oh shit. Okay, men i hvert fald Brighton. Bryden... Det er sådan noget Newcastle, Brighton, Burnley. Nå, ja, jeg, tror, jeg, jeg, jeg tror også, Newcastle, jeg tænkte på, at det ikke fast elite. Ja. Men, men problemet er bare, at de hold har også skaffet de der point som de skal bruge. Og det, har, det er for sent, at Fulham begynder at gøre det. Ja. Føler jeg. Jamen, jeg. jeg er enig. Jeg synes simpelthen også, det er for sent. Og det er jo selvfølgelig bare deres egen skyld. Ja. Yep. Øh, ja, lad os øh, få predicted nogle andre kampe. Ja. Well, because, vi kan se, vi har allerede nu predicted West Ham, Sheffield, Chelsea, Newcastle. Ja. Øh, Fulham, Burnley og Everton City. Dem har jeg i hvert fald allerede predicted, så det har du nok også. Jeg har ikke predicted Fulham, Burnley og Everton City. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det, men det har jeg jo. Det ved jeg ikke, hvorfor du har, fordi de spiller dem først sådan i overmorgen på onsdag, Og så Burkast en eller anden grund, havde. så står der 1 ved Everton City, og det ved jeg ikke, tror. Og der står ah. 3-0 til Fulham og Burnley, og det synes jeg heller ikke. Ne nice. Nice, Jackie. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har. det har jeg ikke skrevet. Ja, det er godt lov. <laughs> well, nu holder jeg bare ved det. Ja okay. jeg, jeg siger Fulham De vinder 3-0 over Burnley Og Everton spiller 1-1 med City Ja okay Tro på det um, øhm. Why not <laughs> Faktisk ikke Jeg, ved, jeg, ikke, det står. jeg vælger at gå med 1-1 mellem Burnley Og Fulham så Og så siger jeg At Everton Eller City smadrer Everton 6-0 Fordi jeg fucking hader Everton Fordi de skal være så trash som de burde være gode Før Wolverhampton mod Leeds Ja Kunne være en god kamp Hvis Wolves ikke kan selv Noget selvtillid med Ja. Der er selvfølgelig man. også Champions League og det der Men det her, har vi snakket om Tilbage i tiden og Europa League og så videre Ja ja præcis Altså jeg tror, Leeds kommer ud her mod et tamt Wolves hold, viser hvad de lavede i Leeds. Jeg siger, de vinder, vinder 3-1. Jeg siger, Leeds taber 4-3. Vi uh. Jeg skal tilbage til 4-3 tiderne 4-3 okay. er, gode tider Ja, jeg beder det I skal til St. Mary's Mod Staff uh. Det er jo et lort at Ja, men er det er jo... Fuck, jeg skal have Har I nogen svære modstandere? Ja, vi har Vi har vi vel snart <laughs> Det skulle man tro Jeg synes godt, at I give... ja. ja. Uh, jeg tænker, I vinder komfortabelt det burde vi jo gøre. Men I har måske også... Har I meget fokus på Atletico. Det håber jeg ikke, vi har. Jeg håber bare, at vi stiller vores svageste hold op, og så at jeg kunne tro, at de kan fucking være noget med deres lorte fucking taktikker. Uh, anyways. <laughs> jeg siger, at I vinder. Du kan først. Jamen, vi skal jo slå Southampton. Men det er jo det, vi var inde på tidligere også. Det er sådan en kamp, hvor... Det kan ikke gå galt. Altså, det, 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 også det, fordi... De er top 6 i streg Præcis. Det er den mest Chelsea aktie ting ikke at vinde Præcis Det er nemlig det men vi går den mod jer tidligere på sæsonen Just saying mm. Vi har, Men problemet Eller det er vel så ikke et problem Det skal jeg ikke få til at lyde som et problem Jeg tror det er nye tider under Tugel uh. Jeg tror vi er videre fra det stadie Derfor siger jeg at vi vinder 2-1 to to jeg siger, jeg siger 3-0. Okay. En lille vil i clean Hold sheet. Kæft. Det tager jeg sgu gerne. Det kan jeg godt forstå. Det kunne være, at du skulle skrive den ned øhm, yeah, um, videre til en kamp, vi ikke skal se. Nej, <laughs> der er bølge i West Brom. Nej. Jeg tror, at de to hold, jeg mindst vil se. Det er legit nummer et kamp, jeg har mindst lyst til at se hele yeah, Premier League. præcis. West Brom mod United. Det glemte vi helt at snakke om. West Brom mod United? It's, ja, it's ikke sådan det, men en detalje, nu har du selvfølgelig ikke set kampen. Hold kæft, var West Brom et hold. Nå, ja. De går rundt og begår klamme frispark på United ja, hele kampen. Okay. Og træder Rest Træder Rashford i hælen, sparker for en anden <laughs> trækker tid. Hele kampen Kæft hvor var den Altså nu jeg holdt sjov nok med West Brom ja. Men hvor var jeg irriteret Og okay. kigge på dem Det var en forfærdeligt <laughs> Men det var det samme altså, Det var det samme med Ja, yeah, Aston Villa mod os Ja Men det er det, hvad der sker United de kommer tidligt bagud Hvis man kommer tidligt bagud Så er sådan lort det hold Som West Brum, ja. og, du med Brom Og nu vil ikke sige Aston Villa det er ikke et lorte Men man kan godt mærke At de bare gerne vil trække tid Ja så spiller de bare for færdigt. Det bliver shithouse. Ja, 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 fuldstændig. Især når det er sammen med Allerdice. Men ja. Yeah. Jeg går med 0-0. <laughs> jeg siger, at Bønne vinder 4-0 så. jo, jeg rater det. Ja, fair. Curveball. Uh, der mødes sig et derby. Ja, det er der sgu. Uh. Det er jo to hold, der er starving for lidt succes nu. Ja. Yeah. Det vil, jo, det vil jo for begge hold, vil det her kunne være et højdepunkt. Altså det vil kunne redde hele deres måned i Premier League. Hæftigt kampprogram Everton har. Overvej at have to kampe tilbage eller i sådan underskud, ja. og så er det bare City Liverpool. City Liverpool, ja. Men ja, det er så Liverpool, der er svækket. Liverpool, der lige pludselig bare taber kampe på hjemmebane til højre og venstre. Overvej, hvis de tabte til Leipzig på det tidspunkt. Oh. Uh. Ah, det, den er ikke god. Jeg tror... Ah, det, jeg tror, ved du hvad, Liverpool plejer altid at have et godt tag det synes, på jeg også. Everton. det synes jeg også, ja. Selv den kamp, hvor de stillede med sådan U18-holdet, der stod de bare Everton. Jeg men tror, det er nye tider. Ja, det er det, men jeg tror, jeg tror på Liverpool sejr, så jeg siger 2 0 Ja. Inden jeg lige siger det, tror du også noget af det her med Liverpool er, at de er ofte blevet carried så meget, eller hjulpet så meget af deres fans? Er det ikke noget med at gøre, at de ikke spiller så godt? Og folk siger jo det der med, at Liverpool er det hold, der er mest udsat, altså ja. uden fans. At godt se pointen, jeg synes da ikke, det er bullshit. Okay. vil well, jeg yeah, lad os bare sige, hvis der var tilskuer til den her kamp, er det, Stensikker Ja. All day every day Men øh, Jeg siger altså 1-1 Okay Jeg går med krydseren Interessant Vi har endnu en bundkamp Faktisk vi er, vi Det er har... faktisk en den 6 pointer Burnley West Brom Og så har vi Fulham Altså Det, det er her, en 6 pointer Der vinder Det hold der ikke går med 3 point For den her kamp ja, det, er, det er færdigt De er færdige Wow Det er fedt Ja Det er sådan en undervurderet kamp jeg Tænker Åh oh, 21 for det lørdag Eller sådan noget det her Åh, oh, det er den bare Lord Fulham Sheffield. Det, det er det, der er magiske ved Premier League. Den her kamp, den er fantastisk. Ja. Jeg, jeg, synes, den anden er forfærdelig. Det er den, men det er fordi, det er to forfærdelige hold. Præcis. Ja. Det her, det er jo Fulham, der gerne vil spille fodbold. Ja. Og Sheffield, der også gerne, fodbold. også gerne vil, bare ja. ikke kan. Fulham, de ja. de så begynder at kære. Jeg... Og oh, hvad synes jeg? jeg? Jeg, synes jo... Ingen, ja, så altså Sheffield har fået en lidt wins. Ja. Synes Fulham har fået lidt wins, og mm -hmm. tager nogle sikre uger, gjorde det ny og ny. Ja. Det, jeg håber ikke, det er to, der siger, og kan vi tage en ugjort? Nej. Jeg, jeg håber, det er to, der går ud i går efter den. Ja. Hvad siger du? Øhm, ja, den er svær, synes jeg. Men jeg, jeg går med en, en 2-1 til Fulham. Sheffield United ringen igen. As ja, always. Jeg lever også kinder op til den. Ja. Først jeg 2-1 til Sheffield. Hey, okay, okay, Vi prøver okay, okay. den. Ja. Vi prøver den. Så er vi fremme ved søndag. søndag. Det er faktisk ikke dumt opgør. West Ham Tottenham. Uh, det er jo historien fra den tidligere kamp i sæsonen 3-3. Rigtigt, ja. Det må godt ske igen. Ja, det må det sgu gerne. West Ham må også gerne vinde for min Også synes. fordi Suchik var i hvert fald ikke engang sådan spillende dengang nærmest. Nej, ah, der, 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 der snakker man ikke rigtig om Suchik, nej. nej. Det gør man ikke. Det var sammen, så Lantini, man, man snakker om den dag. Ja, det var det. Kan jeg vide, om det er sådan Harry Kane og sådan, man snakker om den her dag, eller om det er en, en flad Mourinho? Mm. U uh, kommer måske foran hurtigt og prøve at køre den hjem. Ja, ja. Og Så kan det være, at de laver comebacket. Uf, den er, den er, den er svær at predict, den er, synes jeg. Jeg synes også, den er utrolig svær. Men, det er svært at gå mod West Ham. Det er det. det, men, er det. men der er bare et eller andet, jeg har en eller anden fornemmelse om, at Tottenham, de skal ud og vise noget efter, øh, efter City-kampen. Ja. Og de får måske noget momentum med fra Europa League. Ja. Jeg tænker dog også, at de har meget fokus på Europa League. Ja. Og nu er spændt på, hvad Harry Kane han kan holde til osv. Ja. Øhm. Jeg tænker, jeg, jeg tænker, at Tottenham, de vinder øh, 3-1. Og du går med Tottenham sejr. Jeg går faktisk med Tottenham sejr. Nej, jeg går med West Ham sejr, hvordan det er det er jeg nødt til. Det er du nødt til, I føler du? Jeg siger, at de... Åh, jeg siger, de vinder 2-1 West Ham. Okay, okay. Den næste synes jeg også er fed. God kamp. Det ja. synes jeg, virkelig, den er fed. Uh, uh. næste kamp er også fed. Efter den, eller hvad? Ja. Åh, oh, fuck. <laughs> <laughs> Inden vi springer frem til det. Ja. Er sådan villa mod Leicester. Ja. Well. God periode for begge to. Ja meget momentum. Ja. Øh, jeg, jeg tror, oh, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om den her kamp. Det to hold, der sikkert bare vil tænke, vi skal bare ikke tabe. Okay. Det er det, der, er. jeg føler ikke, at Aston Villa kommer ikke til at gå all out. Nej. Og jeg tror, at Leicester har så meget respekt for Villas defensiv, at de ikke kommer til at gå all out. Okay. Jeg tror, at det her det er sådan en kamp, hvor Leicester, det er sådan en kamp, Leicester bare vinder. Det burde det jo være, det sådan, right? Det er sådan en kamp, hvor du, hvor du Og pick up Justin, by the way. God bedring. Ja. Det går nok synd. Han skulle ja. have sku spille EM Ja ja ja, ja præcis. Det skulle han ja. Altså jeg synes at, at det er sådan en kamp hvor, hvor jeg tænker Jeg kigger på den og tænker Uh det går godt blive spændende Og så kommer jeg til At kigge på min livescore Tilfældigvis Den dag jeg så står der Og vinder 3-0 Og så er jeg bare sådan Nå okay Så det var faktisk slet ikke spændende Så jeg går med 3-0 til Leicester. Okay Jeg går med 0-0 Oh wow Jeg okay. tror at stadig kampen bliver fed Men jeg tror det er sådan noget Hvor Martin og Michael Har nogle syge Okay Den næste bliver altså ikke 0-0 den næste bliver slet ikke 0-0. Nej, hvad er det? Vi tager imod City igen. Arsenal mod City. Hvad blev den tidligere, da I mødtes på sæsonen? 3-0, måske. Jeg, jeg, ved, jeg tror, jeg går ud fra det. Ja, det tror jeg, du har ret i os. Jeg kan faktisk ikke huske det nu. Det er mest fordi, at, City, de, de, har det sådan med os. Okay, fint. Vi kommer bare lige hurtigt foran efter et minut. Mm -hmm. Så kører vi dem sådan et rundt. Når vi så scorer til 3-0, så stopper vi med at spille. Okay. Det er City-reglen. Hurtigt foran, op til 3-0 stop. Og så slap af. For det siger, de, jeg så godt til, at de kan lide os. De vil ikke ydmyre så meget. Okay. Så de stopper ved 300. Ja. Måske sådan, vi er. Det kører de der over 600 og sådan noget. Jo. Ja. De, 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 de ja. Tak det tak, er, er lidt noget. Af, ja, <laughs> well, well. Jeg vil sige, på det her tidspunkt, så er jeg tilfreds med 300. Okay. det <laughs> er og, vi, altså, og jeg er ikke engang kritisk over for mit hold, PT. nej, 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 nej. Jeg gætter, at vi vil vinde mod Elite efter to nederlag, ja. og så vinder vi. Ja. Jeg er glad. Men jeg ved også bare, at vi har Europa League, som er fucking vigtigt. Vi har ikke enten Europa League. Nej. Vi kan ikke nå top 4. Nej. Top 6, altså sådan Europa League-pladserne. Det er også svært. Ja. Og det er også ligegyldigt. Ja. Så bare sådan, gå nu bare ud og, og prøv mod Benfica. Og så, ikke, ikke, reserve. For det er vigtigt at køre stærkt hold mod City, for vi skal ikke ydmyges. Nej. Men jeg tror lige meget, hvad vi gør. Så det er sådan, altså hvis Partey og Tierney er tvivlsom, ikke bruge dem. Nej. Det, de skal ikke ofre os og sådan noget. Så øh, ja Vi kan ikke gøre noget Mod City Så du siger 3-0 til City 3-0 til City Ja yeah. Jeg er sød mod jer Jeg går med 2-0 til City Tak bro Det er værd <laughs> tilbage Jeg prøver bare at sige Sådan en ting <laughs> altså, ja, Den God. næste er jeg faktisk Meget spændt på United på hjemmeband Der har noget jeg skal bevise ja. Men ikke altid lige God på hjemmeband Og Newcastle Shithouse Ja Altså United får 80% af bolden, men det kan de ikke altid lide. Nej, det kan de nemlig ikke. Det er ikke de nødvendig kan nødvendig ikke lide at have bolden for meget. Nej, nej. Nej. præcis. Men det er Newcastle. Enig Newcastle, de har ikke Callum Wilson til at de gøre det. Men hvis de har Maxi Mange i form, ja. hvilket han spiller sikkert ikke, han er sikkert skadet til den tid. Jo. Og så lige, lige en, lige en Joe Willock -like masterclass. Okay. Åh, oh, det kan sige. <laughs> det kunne være drøm. Ja. Ærligt, mand. Jeg tror jeg ikke sker. <laughs> jeg, synes, jeg tror Newcastle De får meget svært Ved at hive mange point hjem Resten af sæsonen Ja Øh uh, Ja yeah. hvad, hvad, hvad sidder du med fornemmelsen ja, Den sidste kamp vi skal pålægge Så vi skal lukke podcast Den er et brav Nå Det bliver vi nødt til 5-0 til United det, det kan lige cross. Jeg ville have gået med 1-0 Bare lige så det er sagt Men jeg går med 5-0 Hvis det skal gøres ordentligt jo Så ja, det, skal, det, skal, det skal være et vildt resultat Jeg, jeg siger Jeg siger United De vinder os Ja Men de vinder 4-2 Ja du, du, tror simpelthen på, at Newcastle skal to mål i en kamp. Har du set Maguire Lindeløf? Ja, true. Og det gjorde det også mod Southampton. Men det er også Southampton. Så skulle United så selv ni. Ja, ved du hvad? Det er ja, fan. Jeg, jeg kan også. Ja, det er fan. Altså, United's defensiv bliver i hvert fald nødt til at blive forbedret. Ja. Uh, men ja, det var vel egentlig det, for det næste kamp, det er den 22. Ja, så der det må så næsten igen. være... Ja, det er mandag. Yep. Så den, den er ikke worth at predict alligevel. Men ja, hvad, inden vi lukker helt af, hvad er din fornemmelse for Europa League kamp? I har vel kamp den her uge også? Nej, Champions League kamp hedder det. Ja, mod Atlético. Det har, har, I den her uge? Det tror nej, jeg nemlig nej, ikke, nej, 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 nej. Vi har. vi har ugen efter. Hvis vi lige hurtigt skal gennemgå dem. I hvert fald, der er nogle vigtige kampe. Liverpool på Leipzig. Ja. Øh, Neutral grund. Hvad siger du? Øh, Leipzig. Okay. Jeg siger uafgjort. Okay. Barca PSG. Der siger jeg så Barca. Ja, jeg går også på Barca på den. Det gør jeg. Okay. Og det, det kan så ændre sig i Så er der Sevilla Juve? Det skal jeg nok. Jeg ved det ikke. Der nej, er Dortmund, Se Sevilla, Juve og et fjerde hold. For, nej, Sevilla fik de ikke Dortmund. Sevilla fik Dortmund. Okay, så er det Sevilla-Dortmund. Ja, det er pensio. Og så Juve mod... Det kan jeg ikke huske. Det er vi lige nemt. De har vel fået et eller andet nemt, eller har de ikke? Øh, Porto. Ja, præcis. <laughs> ja, well. Så hvad siger vi? Porto, Juve. Juve. <laughs> okay. Og Sevilla-Dortmund. Uh, det er svært. Jeg går med Sevilla. Det overvejer jeg også. Gud i benen. Åh, oh, nej, nej, nej. Det er Villarreal. Kom igen, Cross. Nej, faktisk ikke. Nej, det er sgu da rigtigt. Oh my god. Jeg men Dortmund et... er alligevel blevet lidt bedre, men Sevilla er jo ekstremt. De slår os lidt bare så her i pokalen og så videre. Ja, ja jeg, jeg, siger også Sevilla. Det er ja. et uh, fedt hold, og uh, Gomes, tænker jeg godt, man kunne få lov at se til. Uh, ja. Jeg ved ikke, om han er kommet i gang eller sådan noget. Oh, det glæder men, uh, mig men, ja. ja. og så er der selvfølgelig Europa League, hvor vi skal møde Benfica på neutral grund. Well, why not? Jeg siger også, at vi vinder. Ja. Hvad siger du? Ja, I vinder. Nå, ja, vi har ikke kommet med resultater på de andre. Det er også lige meget. Nej. Det er lige møg. Jeg tænker, at vi stopper nu, Kraus. Ja, yeah, man. Tak for den her uge, Podcast. Gør det til dig igen. I lige måde, man. Øh, og big up dit firtal den her uge. Vel lige hurtigt sige. Ja, det, det, kan noget, det, det er der. Ikke så meget det er det der. Det synes jeg synes også, det kan noget. Ja, 100%. Øh, skud til jer for at, at lytte med. Ja. Ind på Spotify og YouTube. Og husk at følge og subscribe på kanalen, hvis ikke allerede har gjort det. 11.300, mm -hmm. eller andet, 100, tror jeg. 11.400. Okay Big ballers altså, Jeg kan lide det For de top 50 på Spotify Kom nu Hvis I føler for det Og ja yeah, Så må I ellers bare have det Og ja uh, yeah, Smid like Subscribe Og det der vi sikkert har gjort det Og bis. Uh,